Hvor godt kender du dagens gæst? Jeg har faktisk gået i klasse med ham, hvis det ikke skal være løgn. Altså i folkeskolen? Nej. Vi gik i specialklassen. Ja. Nej, vi gik på finansøkonom sammen. Det er løgn. Det var ikke finansøkonom. Det var bolighandel. Til, når man skal blive ejendomsmægler. Hedder det bare bolighandel? Bolighandel 1, 2 og 3. Opfindsomt. Hvor går man det hen? Det kan du gøre på CBH Business. Okay. Nå, så I har faktisk gået i skole sammen? Yes. Blev I færdige samtidig også, eller hvad? Nej, for jeg tog lige et halvt eller et helt år, kan jeg ikke huske, pause, fordi at vi var flere, der tog det på min arbejdsplads, og så blev vi ligesom for mange, der skulle være væk, så jeg valgte at ofre mig på den front, fordi at, okay. Det var gået meget godt uden. Ja. Jeg endte jo så først med at blive ejendomsmægler, efter jeg havde sagt op. Ja. Eller uddannet ejendomsmægler, ikke? Okay, men det vil sige, at i dag har vi faktisk også æren af at sidde med en anden uddannet ejendomsmægler kontra sidste gang. Det har vi. Ja. Så men jeg kender mig ikke mere end det, udover selvfølgelig, hvad man har fulgt med på sociale medier. Ja, og det er jo godt, for du siger det, fordi det er jo det, vi skal snakke om i dag. Han har jo en ret speciel stil. Ja, han kan gøre være lidt... hvad er ordet? Ekscentrisk. Ja, ekscentrisk. Ja. Ord, ja. Ja, altså, og måske også bare specielt, og jeg må bare sige, at jeg er en lille smule op at køre over, faktisk, at vi har fået ham ind i dag, fordi jeg synes, han er skræddersyet til det, vi skal tale om i dag. Altså, ja, 100%. Meget, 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 som vi er inde og snakker om her, lidt specielt, men også dygtig til at bruge sociale medier, og jeg kender ikke så meget til måden, han sådan gør det på, sådan rent fagligt, så jeg er faktisk også ret interesseret i, hvad han har tænkt over, og om det virkelig bare er, han bare er sig selv, eller om der ligger mere i det også, ikke? Og så også måske, hvor meget det virker for ham egentlig i sidste ende. Jeg tror, der ligger mere ved det, end man lige tror. Altså, det synes jeg også, man kan fornemme ret tydeligt, hvis man har sådan en lille smule forstand på, hvordan marketing fungerer, og hvordan man sådan får fanget folk, så tror jeg at klart, der er noget tanke bag det, kan man sige, ikke? Jo. Og så er han jo sig selv, kan man sige, så der er... det ved jeg ikke, om han er 100%, men han giver måske lige lidt ekstra, når han er på kameraet, kunne jeg forestille mig, ikke? Og så har han jo fundet en stil, der fungerer for ham, og noget, der giver mange visninger, ikke? Ja, det skal jeg lige love for. Og hvis du er i tvivl om, hvad det er, du er tunet ind til, så er det jo Bag Prisen, podcasten om det danske boligmarked. Og mit navn, det er Mark Skafte Åbengård, kreativ direktør og partner i Kreativ Bureau. Og efter sidste program er jeg heldigvis stadig manden med kun et hus. Det lykkedes ikke Kasper at prakke mig noget på. Og overfor mig, der sidder Steffen Evers, founder og stormogul af selv samme bureau. Men måske også vigtigst af alt, tidligere mailer. Du har jo faktisk en anden rolle i det her også, ikke? At du ligesom kan være manden, der har været i branchen, og kan se på det med nogle lidt andre øjne, end jeg kan, og måske også lige skærme lidt, når der er nogen, der forsøger at løbe om hjørner med mig. Og så er det jo faktisk også en af grundene, synes jeg, til, at mange mailer i dag måske er så aktive på Instagram, som de er. Det vil jeg mene, ja. Det tør jeg godt tage lidt af æren for. Det tænker jeg også, det bliver også rigtig vigtigt, når vi skal tale med vores gæst. Sidste gang, der handlede det om det københavnske boligmarked, der havde vi Kasper Nielsen inde, og den er stadig på Spotify. Det er jo ikke sådan noget, man lige fjerner, så der kan man bare gå ind og lytte til, hvis ikke man har gjort det, og man kan også se det med video, og det kan man også med dagens afsnit i dag. Og i dag, der skal det så handle om noget, som... Ja, du har trykket på knappen, så du har sikkert set, hvad der står. Men i hvert fald er det meget godt at præsentere det alligevel. Det skal handle om noget, der måske lyder lidt sært. Det er boliger, der bliver solgt uden nogensinde at være sådan offentligt sat til salg. Skuffesager. Ja, skuffesager, som det hedder i folkemunden. Ja. Og så også bare om Instagram, som måske både et salgsværktøj til de her skuffesager, men også bare sådan, jeg synes også, vi skal snakke promovering af ejendomsmæglere sådan generelt set, fordi det er jo rykket sig fra avisen til SoMe på ret kort tid, og er jo en branche, som vi også kender godt og kan mærke er... Altså, der er nogen, der har valgt at gøre det, og nogen, der ikke har valgt at gøre det, men det er på vej den vej rigtig meget, ikke? Ja. Kan du ikke lige give mig en indflyvning, Steffen, bare ret hurtigt til, hvad er en skuffesag eller et skuffesalg? Jamen, skuffesag, det er egentlig tænkt til at være et salg, som ikke skal annonceres nogen offentlige steder, det vil sige boligsiden, eller de mailersider, det kan være Nybolig, Danbolig, Home, eller hvad det nu hedder. Så det er egentlig en sag, som man som sådan ikke har annonceret nogen steder, det vil sige, at der er ikke noget liggetid, der kan til dig. Og det kan jo så være en fordel for en sælger, som måske ikke er helt klar, eller har lyst til at for eksempel at prøve med en pris, der ligger over markedsniveau, for at se, hey, kan vi få det her for vores bolig, ikke? Jo. Så det er egentlig en måde, hvor man kan få komme i gang med et salg, uden at engagere sig alt for meget. Og nogle gange så finder man jo en køber
allerede i skuffen, ikke? Jo, og man kan sige lige præcis, det der er jo noget, som har også været med til at sparke til den offentlige debat, det der med, hvad gør det ved markedet, hvem er det her egentlig en fordel for? Og det har jeg måske også stadig lidt svært ved at navigere i, det håber jeg også at blive klogere på i dag. Hvordan, at altså, om vi også håber, vi kan være lidt ærlige omkring, sådan, hvad er det egentlig, altså, hvad rykker det ved, og er det, altså nu sad jeg med jeg var inde og læse nogle artikler omkring det fra Danmarks Radio blandt andet, fordi at der har jo været snakket rigtig, rigtig meget om skuffesalg. Og måden, de oplistede det her på, det var fra ejendomsmæglerloven og bekendtgørelsen og formidling og udbud og rådgivning. Der har de skrevet det offentlige udbud, og det var det, du var inde og snakke om også. Når en bolig annonceres på ejendomsmæglerens hjemmeside, altså boligsiden eller andre åbne platforme, skal der foreligge en salgsopstilling med blandt andet pris, energimærke, ejerudgifter og øvrige lovpligtige oplysninger. Præcis. Og så er det jo så også med liggetid, ikke? Jo. Og skuffesalg, når en bolig ikke annonceres offentligt, men kun tilbydes til udvalgte købere eller optræder på f.eks. Instagram, gælder de samme krav om offentlig oplysning ikke. Mæleren skal dog altid give korrekte oplysninger til de korrekte eller konkrete købere. Så det vil sige, der ligger jo meget mere på mæleren lige pludselig, at det bliver meget mere uigennemskueligt for alle jo i sidste ende. Også sådan noget med, ja. Og det er jo klart rykket sig skuffesalg for, hvad det var engang, fordi det er jo ikke en skuffe, du går ind til en ejendomsmægler i en butik og spørger, hvad de har, og så trækker de en fysisk skuffe ud og finder nogle af de sager mere. Nu er det jo offentligt tilgængeligt bare på en anden måde, og selvfølgelig med færre informationer, fordi du selv skal bede om dem, kan man sige, ikke? Så det er jo, det kommer nok til at komme en slags justering på det på et eller andet tidspunkt, i forhold til, hvad man må, hvad man ikke må, ikke? Jo, det er interessant, du siger det, fordi det havde jeg faktisk også tænkt, vi skulle snakke med vores gæst om senere, det der med, om hvordan han ser det her marked også, fordi det virker som om, det er en lille smule lidt det vilde vesten lige nu, i hvert fald i forhold til, at man prøver at udnytte så meget, man overhovedet kan inden for reglernes rammer, ikke? Og så er det jo så dem, man kan rykke ved. Men du var selv med til at trække boligsalget lidt over på Instagram. Hvad tror du, at Nikolaj kommer til at sige i dag? Er der noget, sådan, du tænker, vi skal være klar på at affeje, eller noget, han kunne finde på at tale om på en måde, som måske bare er til hans fordel? Jeg tror, at alle mailer vil jo generelt tale til at tingene kommer til at lyde så godt som muligt. Sådan er det jo for alle. Jeg er bare lidt... det jeg har som mit udgangspunkt er, at om visninger er alt overskyggende. Bare fordi du har mange visninger, er ikke nødvendigvis ens betydende med, at du sælger meget jo. Så det er måske nogle af de ting, man godt kunne tænke sig at høre lidt mere om, ikke? Jo. Jo, helt enig. Altså, det er jeg også virkelig interesseret i. Og man kan sige, det er jo... Nu snakkede vi lige kort omkring det der med, at annonceringen har rykket sig for noget, der var meget fysisk. Ikke fordi, at en telefon er jo selvfølgelig også fysisk og så videre, men sociale medier er bare... det er noget, der foregår på internettet kontra en avis, man sidder med i hånden, ikke? Og jeg ved heller ikke, om man direkte kunne sige noget omkring dengang, hvor mange... Der har man vel også tænkt på, hvor mange abonnerer på den her avis, eller hvor mange borgere er der i den her kommune, hvis det er en lokal avis og sådan noget, men du har jo aldrig rigtig kunne måle direkte på, medmindre folk siger, jeg så den her annonce, og derfor... Nej, præcis. Og det er jo nok også det, der er lidt ved det, ikke? Her der er jo faktisk nogle måleværktøjer på Instagram, hvor man kan se, hvor mange har klikket, hvor lang tid har de kigget, og sådan noget, ikke? Så... Du kan meget hurtigt se, om det er pengene værd, og spendere på... på marketing, fordi du kan måle på det hele, ikke? Jo. Og der er det jo fedt at have mange følgere, for så har du bare en stor målgruppe, du hele tiden kan henvende dig til, ikke? Jo. Så skulle du bare sørge for at lave noget content, der rent faktisk fanger folk, ikke? Og det kan manden, som vi skal have ind i dag, virkelig, og han har også en kæmpe stor målgruppe, og nu kan jeg snart ikke vente mere. Nu skal vi få ham ind, ikke? Jo, lad os gøre det. Der findes masser af boliger, som aldrig når ud på boligsiden. Ingen officiel liggetid, ingen åben hus, ingen til salgsskilt i forhaven. Faktisk er der flere og flere mailerbutikker, der sælger størstedelen af deres boliger på den måde. Og hvis ikke man lige følger de rigtige mailere på Instagram, ja, så opdager man det måske aldrig. Vores gæst i dag er en af de mailere, der i den grad bruger de sociale medier og Instagram til både promovering af sig selv, men også til salg. Du har kunnet opleve ham på tv, men i den grad også på de sociale medier. 28.000 følgere sidst jeg kiggede inde på Instagram. Nikolaj Hyllen. Yes. Velkommen til. Tak skal du have. Vi er rigtig, rigtig glade for, at du har lyst til at være med. Jeg er glad for, at jeg må være her. Jamen det sætter vi kæmpe stor pris på. Det kan være, at du lige kan starte med at fortælle mig, hvordan sælger man en bolig, der aldrig sådan offentligt er kommet til salg? Jamen altså, man kan jo sige, at
de sociale medier i dag er jo nok bare et køberkartotek. Det vil sige, lidt ligesom før... Og tage mikrofonen helt tæt på. Ja, okay. Sådan der. Ja. Altså før de sociale medier kom til, der var det jo meget normalt, når man fik en bolig til salg, jamen så skulle man lige hjem og tjekke, hvem man havde af køber i køberkartoteket til den. Og det gør man jo til del stadigvæk, men i og med, at du meget hurtigt kan lave et par billeder eller en video af en bolig, og slå den op på et Instagram, hvor du siger, at jeg har 28.000 følgere, 25.000 på TikTok og 6,5 på Facebook, jamen det er jo i løbet af 0, der rammer du over 60.000. Det er jo meget, meget unikt og hurtigt at komme ud til et publikum med dit produkt. Kan du godt forstå for nogen, at det lyder lidt mærkeligt, det her? Altså, og måske også lidt uigennemskueligt med skuffesalg? Ja, det kan jeg godt, men det er jo ikke anderledes, end det hele tiden har været. Før i tiden, hvor du måske skrev op i 20 forskellige mailerforretninger. Nu skal du bare følge 20 forskellige mailere, og så kan du ligesom, i stedet for at sidde og høre på en mailer, der ringer op og siger, jeg har fået den her fantastiske lejlighed til salg, det er lige dig, og så kommer du ud og tænker, det er slet ikke mig. Det kan du faktisk frasortere ved, at du kan se nogle fede videoer lige pludselig og sige, jamen, den er jo faktisk mig, lad mig hellere komme ud og se den. Og det var jo hele essensen, da jeg begyndte med det her. Det var jo fordi, at jeg tænkte, okay, hvordan gør jeg mine produkter interessante? Jeg var sådan set lidt ligeglad med, om jeg selv var interessant. Det vidste jeg nok skulle blive. Men det var meget sådan, hvordan gør jeg mine produkter mere interessante end mine kollegaers, og hvordan får jeg folk ud at se dem? Ja, og det hele det her nærmest ekstra konkurrencelag, der er blevet lagt oven i de sociale mediers indtræden i ejendomsmedarbejdelsen, den skal vi helt klart også snakke om, fordi vi kan snakke om både Instagram, men også hvordan man bruger det, og måske også specifikt, hvordan du bruger det. Ja. Men sådan helt basalt set for mig, og måske alle andre, der sidder sådan uden for branchen, kan du ikke bare lige prøve hurtigt at ridse op en skuffesag? Hvad er det, og hvorfor hedder det egentlig det? Jamen, en skuffesag er jo en sag, der ikke kommer på boligsiden af Boliga. Og der kan jo være mange årsager til det. Det kan være, at man har en sælger, som nogle gange i vores tilfælde er en kendt sportsudøver, en kendis inden for noget andet, der ikke rigtig vil have sit navn ud i medierne, nu sælger man. Så derfor holder man det skuffesalg off-market. Der er kært barn mange navne, ikke? Og så er det jo selvfølgelig også nogle gange, hvis man har nogle sælgere, der siger, vi vil så småt gerne i gang, men vi har ikke fundet noget. Og der er jo rigtig mange, der føler, at man ligesom er tvunget til, at når man lægger noget offentligt til salg, jamen så kommer nogen og byder med en eller anden overtagelse, så er man måske lidt mere bundet til at acceptere det, eller gå i en dialog med et bud, end hvis man nu siger, jamen den er jo slet ikke offentligt til salg, så er man lidt mere sådan tilbage og siger, ej, det er ikke interessant lige nu, at vi venter, det er en eller anden sindssygt lang overtagelse af nogle gode priser, eller et eller andet. Så det er jo meget det med at køre det off-market, for at man ligesom har det mere på sine egne præmisser, end på markedets præmisser. Ja, for det var netop mit næste spørgsmål, det der, hvorfor vil man som sælger ikke bare ud med det samme og have alle med i en budrunde og ramme så mange? Fordi det gør man vel. Man rammer vel flere. Ja, hvad mindre man selvfølgelig ligger... Altså, det kan jeg godt høre, det bliver faktisk også lidt tricky der. Umiddelbart vil jeg tænke, man rammer flere ved at smide den offentligt ud. Men så er der måske nogle mailer, der bliver så store efterhånden på de sociale medier, at det er ikke engang sikkert, nej. Altså, jeg vil jo vente den om at sige, når du lægger en bolig på boligsiden, har du 500 til 1000 visninger det første døgn, så er det flot. Jeg laver 20.000 bare på Instagram på det første døgn. Ja. Så man kan sige, at jeg når jo 20 gange længere ud bare på det ene medie. Så er der Facebook, der måske har 10-15.000, og en TikTok, der har en 5-10.000. Det vil sige, at jeg slår boligsiden med 40 gange visninger, eller 50 gange visninger på et døgn. Ergo kan jeg faktisk bedre måle markedets temperatur oftest på min egen medie, end jeg kan på boligsiden af Boliggas. Og så kan man jo så vente den om at sige, at så kan man jo stadigvæk køre det fuldstændig off-market, hvor man slet ikke har noget som helst ude, og man bare kører det som en ren skuffe. Dem er der jo også stadigvæk. Har du stadig dem, eller har du alt? Laver du video på alt? Jeg laver som udgangspunkt videoer på alt, og så er der nogle gange, hvor vi lige afventer med at gå i gang, hvor jeg lige undersøger, om jeg har nogle klienter fra nogle andre, eller jeg bruger jo også rigtig meget mit netværk. Jeg har jo forskellige køberagenter, jeg har samarbejder med, og alt muligt, hvor jeg lige siger, jeg har den her specielle sag, arbejder I med en eller anden klient i øjeblikket, der kunne være interesseret i det her. Og så kan man køre den vej rundt, ikke? Der må vel være folk, der kontakter dig på baggrund af, hvad du laver på sociale medier også, er der ikke det? Jo, der er mange. Men er det ikke også lidt specielt? Altså, din virksomhed har jo rykket sig over til noget, hvor det handler om, at jeg ved godt, at mailere handler om et brand, men hvis de henvender sig på baggrund af det, så er det fordi, det er noget, du har skabt, og noget, du gør. Ja, og det er jo også nogle gange, hvor jeg sidder og kniber mig selv lidt i armene. Altså bare da jeg kørte herud, der var der 2, der ringer og ville have en vurdering, ikke? Altså det er en halv times kørsel, og så er der 2, der ringer og vil have en vurdering. Og det havde jeg jo ikke forestillet mig for 4-5 år siden. Men siger folk til dig, det er på baggrund af, at blandt andet dit videomateriale, eller hvad? Ikke altid, men det går jeg næsten ud fra, fordi man kan sige,
Ja, altså... Du er jo ikke en kædemaler, Jeg er jo så ikke du en har jo ikke kædemaler. fordelene for den del, kan man sige. Nej, præcis. Og jeg tror da også, at grunden til, at man kalder os ud, det er jo, fordi man godt kan lide det, vi producerer, og den energi, og den måde, vi præsenterer vores boliger på. Fordi hvis man ikke kunne det, så vil man nok ikke ringe til os, tænker jeg. Hvis man er en af dem, der så ikke er stødt på, hvordan du gør det, kan du så prøve at give sådan en opridsning af, hvad er din stil, og hvad er det, I gør på sociale medier, som ser ud til at virke? Ja, altså man kan sige, det eneste, ingen kan kopiere, det er mig. Det er dit spark. Ja, blandt andet. Der er jo også meget bredt faktisk, at stå på hænder og sådan nogle ting. Ikke? Nej, men det eneste, de kan kopiere, det er mig, og den måde, jeg agerer på, og jeg tror også rigtig meget, den energi, begejstring, jeg ligesom har for mine produkter. Og der er det jo også vigtigt at sige, at det er jo også derfor, at vi ikke tager altid, eller jeg ikke tager alt til salg, fordi jeg har da sådan, hvis jeg ikke kan se mig selv sælge den her med den energi, den kræver, fordi at den måske ikke lige rammer mig, så er det jo noget, jeg siger, det er jeg ikke den rigtige til. Så jeg skal også generelt have lidt flere vurderinger, måske end en almindelig mailer, fordi at noget af det siger, nej, det passer bare ikke ind. Har du kommet ud til nogle boliger før, hvor du har siddet og så sagt, det passer sgu ikke? Ja, og jeg har også fået... Også to. Ja, det har jeg. Og jeg har også gjort det, altså nogle gange kommer jeg jo også hjem, og så skriver jeg til dem dagen efter, skriver, nu har jeg sovet på det, og jeg kan sgu bare mærke, at jeg vil ikke være den bedste for jer. Er det ligesom at være på en date, og så... Nu har jeg aldrig datet, så det ved jeg faktisk ikke. Nej. Okay. Jeg er jo gammel, ikke? Så det... Ja. Jamen, altså, okay, det er faktisk meget interessant. Og nu får jeg jo bare helt lyst til at spørge sådan, hvor meget af din forretning er bygget op omkring sociale medier? Jeg vil nok tro 80-90%, og så resten det relationsbaseret. Altså, hvad tænker du, Steffen? Altså, du har også været maler og nåede jo at lave skiftet, kan man sige, i det, hvor at på det tidspunkt, hvor det sådan virkelig begynder at tage fart, og mange begyndte at hoppe på, og jeg tror også deromkring, kan jeg fornemme cirka, hvis det er de der 3-4 år siden, hvor du også rigtig begyndte på det og sådan noget. Jamen, det var, jeg tror, den første video, vi lavede, det var i januar 23. Ja. Altså, hvor vi lavede den første video, der ligesom blev til, nu kører vi den her konceptuelle udvikling i virksomheden. Ja. Havde du tænkt, at nu sidder vi her 3-4 år efter, ikke nødvendigvis, at du laver det, du gør nu, men at det var på vej hen, at der sidder malere, som er dygtige og har fremgang og siger, at vi er oppe på 80-90%, som er altså baseret på sociale medier? Jeg tror ikke, jeg havde sat et tal i hovedet på mig, men jeg havde klart set, at det var den vej, man skulle hen af, at rent faktisk kunne få vurderinger på baggrund af det, man laver. Ikke? Det var jo ligesom derfor, jeg blandt andet også startede, og hele den måde, vi har gjort det i vores firma. Ikke? Men nej, det er flot jo. Altså. Ja, og det er jo det, altså man kan jo sige, at fra at mæglervirksomheder i Danmark har jo været meget kædebaseret. Der tror jeg, det er blevet nemmere at komme ind. Det er blevet meget nemmere at komme ind på grund af sociale medier, uden at være en del af en kæde, fordi det også bliver meget personal branding. Og siger, okay, en ting er, at vi kan lide brandet, men vi kan sgu også godt lide personen. Og du kan næsten tage en bolig til salg, om du er i Jylland, og så kan du lave markedsføring for dem i teorien, ikke? Fordi du jo kan... Præcis, og det er der også flere, der har skrevet til mig omkring og ringe, og jeg får... Så er det bare spørgsmål, om du gider at tage turen for det. Og det gør jeg ikke. Og det er jo ikke, fordi jeg ikke vil hjælpe, men det er simpelthen, fordi jeg bliver nødt til at prioritere min tid korrekt. Ja, det tager også tid for det, du har i København, så kan man sige, eller i omvejen, ikke? Præcis, og jeg har altid været sådan, jeg vil gerne lave den største, fedeste, lækreste mailerforretning i København, Frederiksberg. Og der er der bare ikke mulighed for os at køre til Tisvilde og til Vestsjælland og alt muligt andet. Så derfor har fokuset været meget, nu skal vi gøre os bedst, størst og herinde, og så kan man jo se på det der. Så hvis vi ikke en kæmpe prestige landerejendom, 2 timers kørsel herfra med hele baduljen, så vil du sige nej? Så vil jeg sige nej, medmindre de arrangerede helikopter frem og tilbage hver gang. Okay. Det vil der også komme en fed video ud af. Salær på 1 million kroner. Ja, det skulle nok være euro. Okay. Det går godt i branchen. Det må man sige, ja. Hvor stor en del... Jeg kan godt mærke, det er sælgers marked. ja. Det er ved at tøne lidt. Ja, det er det. Ja. Altså, hvor stor en del af dine handler vil du skyde på, ikke når til boligsiden? Altså man kan sige, nu har jeg lige været udtalt mig i Berlingske, jeg vil mene om omkring 50-60% af vores handler sker via sociale medier. Og man kan sige, grunden til, at det nogle gange er svært at lave et konkret tal på det, det er jo fordi, at når jeg har en sælger, der siger, Nikolaj, vi vil gerne sælge nu, så er det jo klart, så vil jeg jo altid lave den anbefaling, så skal vi ud over alt. Det er sociale medier, det er boligsiden og Boliga. Okay, men prøv lige at stoppe der. Ja. Er det strategien? Fordi så begynder jeg jo at sidde og tænke på, jeg ved ikke så meget om det faktisk, men det er lidt mere sådan, at så er der noget med liggetid og alt muligt andet og sådan noget. Hvis man så går ud med en forkert pris, så kan liggetiden måske ramme en og så videre. Ja, altså, men det er jo også derfor, at du ikke skal gå ud med en forkert pris. Okay, så der skal du godt nok satse på, at du rammer den rigtigt fra starten af. Altså, nu vil jeg også sige sådan, når du opererer i et marked, lad os sige, at du opererer i markedet 4-12 millioner.
der tror jeg ikke, at jeg tror, de fleste mailer godt ved, hvor prisen skal ligge, hvis du skal ramme markedet. Så kan man sige, så er der jo intern konkurrencer blandt mailer om at få det til salg, og det er jo der, hvor den nogle gange bliver skudt op, og måske også for højt op. Og så er det jo, du har problemet med liggetiderne. Men i et marked som København, hvor der er relativt mange købere til relativt få boliger, jeg ved godt, det stiger i øjeblikket, i min filosofi, der skal du sælge en bolig inden for 30 til 60 dage, hvis du markedsfører korrekt, og du rammer markedet, altså prisen inden for en 5% af markedsprisen. Men er den mest effektive måde at gøre det ved at åbne for hele? Hvis du har standard, altså undskyld udtrykket, hvis du har standardvarer 4 til 12 millioner, så ja. Men det er klart, har du et eller andet fuldstændig unikt, og det kan jo godt være noget til 8 millioner, hvor det er noget meget specielt, en toværelses i 2 plan, hvor der ikke er så mange købere til, for eksempel. Og så er der også liebhaveri. Det kan du ikke rigtig sætte en pris på samme måde. Kan det også være noget lidt psykologisk i det her med, at når en sag er en skuffesag, så er det på en eller anden måde lidt lækkert? Fordi det, der er jo noget FOMO. Ja, præcis. Altså, og det er jo lidt det, du skal kunne skabe. Ikke? Altså, hvis du så det kan også godt være en forhindring på en eller anden måde, altså, nogle gange at sætte den online, på jeg forestiller mig, ikke? Jo, og især hvis at man er ude, 3-4 mailer, og 3 siger skuffe, og du så siger fuld markedsføring. Så er det jo klart, så tænker man, hvorfor det? Ja. Men igen, jeg har det sådan, hvis man godt ved, man vil sælge, man er tilfreds med den pris og strategi, der bliver lagt, så vil min anbefaling altid være, når du har et produkt, som opererer i det der 4 til 12 millioner, lidt standard varer, jamen, ud over det hele med det samme. Okay. Men kan der ikke være en bagside af det her også, hvor at man som, altså, nu vi snakke omkring hele din forretning og bygge så meget op på det. Kunne man ikke tale om, du kunne også godt have en interesse i at have rigtig mange skuffesalg, så man er nødt til at følge dig for kun at se de boliger? Altså, er der ikke et eller andet i, at... Nej, jeg tænker, man følger mig alligevel, så... Okay. Men kunne man ikke godt skyde nogle mailer i skoene, det der med ligesom at sige, okay, vi er faktisk mere interesseret i, at vi kan styre markedet selv? Altså, det bliver uigennemsigtigt, og at det bliver mere eksklusivt, og at når du så siger, følg os, så er det der, du får boliger, du ikke får andre steder, eller kan se andre steder til salg. Jo, men man kan jo stadigvæk vente den om at sige, at når du lægger en bolig til salg via sociale medier, og du gør det sådan relativt godt, så bliver du jo også som regel fanget af en algoritme, hvor den bliver spredt bredt ud. Ja. Så jeg tror jo også, de fleste, der sidder og kigger boliger nu, og gør det på sociale medier, de bliver jo ramt vanvittigt meget. Så du kan jo ikke bare sige, at det er eksklusivt ved kun at følge os. Og jeg tror også, det er derfor, der er rigtig mange mailere, de har svært ved at få følgere, fordi de bliver jo ramt alligevel. Uanset hvordan man vender og drejer den. Ja, så er vi mere inde på den individuelle markedsføring, hvis man godt kan lide en måde, nogen bestemt gør det på. Præcis, og så kan man sige, nu har jeg jo så lavet en VIP-gruppe på min Instagram, hvor man ligesom skal være en del af, for at få præsenteret nogle boliger før andre. Så det kan man jo gøre. Ja. Nå, vildt nok. Det vidste jeg slet ikke, man kunne, tror jeg. Jo. Og det har jeg set nogle andre også, ja. Hvordan fungerer det? Jamen, det fungerer jo på den måde, at nu er jeg ude, og nu har jeg fået den her bolig til salg, så kan jeg lige lave en lille video eller et lille billede, og så lægger jeg det op i VIP-gruppen og siger, nu den her til salg, så får du faktisk en besked. Okay. Nu får du en besked fra Hylden & Co. Det er ligesom en messenger-tråd. Ja, det er ligesom en messenger-tråd. En eksklusiv messenger-tråd. En eksklusiv messenger-tråd. Så kan man lige sende dick pics og hele baduljen der. Man skal lige sikre sig, at det er den rigtige tråd, man er inde i. Ikke? Jeg har ikke fået trykket den der censurknap ind endnu på et eller andet. Nej. Det udnytter jeg stærkt. Det er også sindssygt svært at gøre det, når vi optager live på den måde. Hvad fanden skal jeg gøre? Altså? Nikolaj, hvordan matcher du dine købere og nye sælgere? Altså, hvordan gør man det, når man handler over sociale medier? Har du køberkartotek, eller hvad gør du? Altså? Nej, men igen, altså, mine følgere er jo mit køberkartotek. Og man kan sige, det der er så skide fantastisk ved sociale medier, det er, at folk de er pisse gode til at dele. Altså, jeg har jo stået ude på flere boliger, hvor jeg så spørger, hvordan så du boligen? Jamen, det er min kammerat, der følger dig, der sendte den til mig, fordi han sagde, det er jo det her, du leder efter. Så man kan sige, den største succes ved vores forretning, det er, at vi har et kæmpe netværk, hvis netværk hjælper os. Så vi skal jo ikke rigtig ud og igen lave den der kolde canvas-salm til køberne, fordi de klarer det ligesom internt selv. Har du nogensinde tænkt over, hvis Instagram og TikTok bare er lukket? Ja, så vil jeg blive stripper. Det tror jeg også, du er god til. Du er jo meget excentrisk, kan man sige, ikke? Ja, det kom lidt for promptet, det der, vil jeg sige, til det ikke kan være sandt. Der var jo faktisk en overskrift i Berlingske med mig på et tidspunkt, at hvis TikTok forsvandt dag til dag, så ville jeg være fucked. Altså også fordi jeg tror faktisk... Det er jo det, når man bygger sin forretning meget på det, kan man sige. Præcis. Så har man jo lagt på en eller anden måde alle æggene i en kurve, men det har vi jo også på vores forretning, kan man sige, så vi vil være mindst lige så fucked, ikke? Jo, præcis, fordi der var jo ikke nogen, der ville producere videoer, hvis der ikke var nogen sociale medier. Nej.
Altså, så vil du lave en eller anden standardvideo til hjemmesiden, ikke? Men Ja. som ikke bliver set mere end billederne, og hvorfor så bruge flere penge? Altså. Du får nævnt nogle ting hele tiden nu her, hvor jeg hele tiden tænker, jeg har mange spørgsmål omkring det, så nu skal jeg lige prøve sådan at have det sådan ind, men nu vender jeg lige tilbage til noget, du sagde tidligere, og jeg vil godt lige udfordre dig lidt på det. Ja. Du sagde, du får mange visninger meget, meget hurtigt, men visninger, altså, så får du 60.000 visninger, men er det ikke lige meget, hvis 40.000 af dem er folk, der ikke kan købe det, eller... Altså, er det ikke bare støj, så, i sidste ende? Men støj er jo også godt, fordi hvis bare en af de 40.000 har den ven, som søger det der, som bor i udlandet, eller bor i Jylland og skal til København, og ikke lige bliver ramt, så får han jo også at se det, fordi så bliver det sendt videre. Okay. Så det er jo også det, man skal tænke på. Det er jo det der... Altså, markedsføring har jo altid handlet om eksponering. Og så er det jo selvfølgelig rigtigt, at man vil jo gerne ramme de rigtige. Men det er jo også derfor, det altid er sindssygt godt at blande det hele, altså boligsiden og boliger. For boligsiden og boliger, det er jo de meget aktive søgende, der sidder derinde, har deres egen søgeagenter. Men igen, søger du en 4-værelses på minimum 110, så bliver du ramt af den 4-værelses på 109. Men det gør du måske på de sociale medier igen. Oplever du, at folk sådan, fordi man får skudt de her, for nogen i hvert fald, lækre videoer i hovedet, eller altså sådan, at oplever du, at der måske, at folk bliver mere fristet? Altså, har man ændret sin tankegang omkring, hvordan man køber boliger? Kan man blive hurtigere sådan fristet over morgenkaffen? Ja, og jeg tror også, du kan blive... Er der ikke lidt af hvad kan man kalde lyd på din... Jeg ved det ikke. Jeg tror måske, at det er nok glædningen. Ja, jeg tror, den ramler lidt rundt. Jeg synes, jeg hører sådan dunke. Ja, jeg kan lige prøve at sidde. Jeg prøver bare at holde den helt op til også, fordi når du drejer hovedet, så kan den godt ryge... Jeg holder den helt op sådan her. Lyder det godt. Ja, ikke? Så... Kan man, okay, det jeg mener med det er det der med, at man kan blive fristet over morgenkaffen, ikke? Altså et fladt billede i Berlingeren, jo, altså så kan man sige, den herskerslejlighed, måske kender man adressen og sådan noget, men det er måske ikke lige noget, der tænder en sådan lige, men så ser du et kamera, der flyver rundt, og et område, og måske også en mailer, der forklarer om det. Altså. Præcis. Og det er netop det, de sociale medier har været verdensmester til, og dem, der forstår at bruge dem, har været verdensmester til i hvert fald, at få folk flyttet rundt i nogle forskellige områder. Altså jeg har jo haft boliger til salg, hvor jeg har folk ude og kigge, der sagde, vi kigger slet ikke i området, og vi tør næsten ikke engang sige til vores venner, hvis vi flytter herud, fordi det ikke lige var den rigtige postkode. Men det er jo bare det produkt, vi gerne vil have, og nu fik du det fremvist på sådan en måde, hvor vi bare tænkte, wow, det er jo præcis det, vi gerne vil. Ja. Og det er jo mailerens job, lidt ligesom når man møder nogen ude på en fremvisning, og de siger, det skulle ikke lige også det her, så skal du med det samme tænke, men jeg har den her. Og der kan man sige igen, hvis du laver noget rigtig god content, jamen, så får du automatisk rykket ved folks bevidsthed underbevidst. Så jeg har også haft folk nogle gange, der siger, nu har jeg set den her bolig, ja, på 3-4 forskellige måder, fordi du har lavet nogle forskellige videoer af den, og nu bliver jeg simpelthen bare nødt til at se den. Altså, så det er jo det der med igen, jo flere gange du bliver præsenteret for noget, jo mere kan du også rykke dig. Men tror du, vi kommer til at købe flere boliger så? Altså, tror du, det bliver handlet mere på baggrund af, at man ser det på den her måde? Det er jo selvfølgelig svært at sige, at det er jo ikke noget, man ved med nogle tal på, men det er bare sådan en fornemmelse, man måske kunne have omkring, at bliver man mere fristet til at spontant shoppe lejligheder lige pludselig, eller huse? Altså, jeg ved, sådan spontant shop er måske lidt et voldsomt ord. Ja. Men det kan da godt være, at det rykker noget, som måske først havde nogle år ude i fremtiden, og sige, okay, nu er produktet her sgu. Ja. Det er den her, vi hele tiden har gået og let efter. Det er måske ikke den rigtige timing, men hvis det kan lade sig gøre, så gør vi det sgu. Ja. Det kan sagtens lade sig gøre. Altså, der er bare ikke rigtig nogen tal endnu, der sådan bakker op om, at... Det kræver også, at der er nogen, der sætter til salg, kan man sige. Og præcis. Der er nok nogle makroøkonomiske tendenser der, man skal være god på, ikke? Enig. Hvad er det, nu snakker vi bare sådan skuffesalg, og det er selvfølgelig lidt et bredt spørgsmål, så du kan tage den med hen, hvor du vil, eller hvilken retning du gerne vil, men hvad er sådan det vildeste, du har prøvet i forhold til et skuffesalg? Ja, hvad er det vildeste? Hvad tænker du? Jamen, det kan være noget, der måske er gået ekstremt stærkt, en pris, du ikke havde regnet med at få, nogen, som ikke kunne sælge noget, og så kunne du gøre det ret hurtigt, eller sådan. Altså, har du haft nogle oplevelser med det? Generelt set, jeg tror næsten, nu skal man tage det med, altså det er ikke 100% sikkert, men jeg mener, det er omkring 40% af vores handler, det er overtaget fra andre. Ja. Og det er jo typisk også, fordi at det er jo ikke nogen hemmeligheder, når jeg kommer ud, så har jeg også som regel en anden pris. Og det er ikke altid, man bliver valgt på den til at starte med. Hvad mener du med det, du har en anden pris? Jeg er dyre. Du er dyre salær, ikke? Og når man har et godt marked, for eksempel, og folk siger, at den skal koste 10, jamen den skal også koste 10 her, men du koster det dobbelte, for eksempel. Okay, så kan det jo godt være, at man tænker, okay, nu prøver vi lige det andet her først, ikke? Og så, okay, det fungerede måske ikke. Så kommer de i retur,
og så lykkes man så med det, ikke? Og det tror jeg jo blandt andet er, fordi vi rammer så meget bredere. Ja, okay, så kan man sige, at værdien for dig, altså, og dit brand i sidste ende, er blevet opbygget på en måde, at du kan tillade dig til flere penge som maler, fordi du kommer ud med dit eget netværk. Ja, og fordi jeg kommer med et andet produkt, og lidt ligesom, at der er forskellige personer inden for forskellige brancher, der koster noget mere end andre, så er det lidt det samme her. Altså det her, det er, nu sidder du bare, prøver jeg jo også bare at se, om der er ting, der går op for mig, mens vi sidder og snakker sammen, men det her, det er jo så det, som kædemælerne, kunne jeg forestille mig, har slået sig på tidligere, det der med, at de forbindelser, altså de har dybe forbindelser i områder, og måske arbejder sammen på tværs af kæder. Det tror jeg ikke, de gør så meget. Nej, men det er så det, det kan de i hvert fald sige, at de gør. Men du kan jo så prøve at gøre op med det og sige, jamen det er fint, men jeg har et netværk, der breder sig i alle områderne. Præcis. Okay. Præcis. Det er... Så er der jo også noget, der er noget service, der er noget rådgivning igen, noget produktion. Nu producerer I selv videoer, I ved jo godt, jo flere penge du lægger i det, jo flere koncepter og alt muligt, jo dyrere er det jo. Mm. Er det faktisk omvendt med os? Vi gør det billigere. Hvad? Nej. Jeg skal også sige. Der blev også meget, meget stille, vil jeg sige. Det var sådan lidt. Hvornår gik det op for dig, at Instagram, det var mere end bare nødvendigvis reklame, men det er det her ret magtfulde værktøj, som vi sidder og snakker om? Ja, det tror jeg især sådan i starten af 2025, hvor at jeg godt kunne se, okay, nu kommer det, nu ruller det. Altså, det kommer af sig selv. Altså, jeg kører jo ikke nogen sådan vurderingskampagner, at man skal... Altså, jeg betaler jo ikke ads for at bestille en vurdering med mig. Mm. Men alt det content, vi har produceret igennem de seneste år, det gør jo bare, at man også, tror jeg, er i top of mind ved rigtig mange mennesker, fordi de får det her ansigt at se rigtig tit. Og det er jo det, der ligesom giver pot nu, hvor vi sidder og siger, okay, bare i år, jamen indtil videre i år, der ligger vi 51% over antal vurderinger, vi fik på samme tidspunkt sidste år. Det er relativt meget. Ja. Så. Men hvad gør du så, når du ikke har tid til at tage ud? Jamen altså, så har jeg jo min gode kollega Jakob og min gode kollega Mikkel, hvor vi er jo i gang med ligesom at prøve at bygge dem op i virksomheden til at blive deres eget brandet. Og nu har Jakob været her 1,5 år. Han gør det sindssygt godt, og er virkelig fået fat i det, og har sin egen, der også begynder at komme til ham nu og sådan nogle ting. Men det er jo heller ikke nogen hemmelighed. Det er meget hårdere, også som ansat, at være i sådan en brand her, fordi hvis folk forventer, det er mig, der kommer ud. Jamen, det tænker jeg, det er. Jamen, det kan det ikke være hele tiden, og det får de også at vide. Og nogle gange, jeg har også haft nogle gange, hvor jeg siger, jeg kan godt komme ud, der er 3 ugers ventetid. Ja. Så må de jo, det kan de jo godt få lov til at vente på, hvis de gider. Men det er jo de færreste, der gider det. Det er så vildt, det her. Altså, mailerne er jo blevet rockstjerner. Nogen. Ja, nogen er. Ja, okay, ja. Men det er mere sådan, altså, I har gået... Steffen fortalte mig, at I har gået på skole sammen i Sidernes Morgen. Da I sad derinde, nu tager vi det... Nå ja, vi er jo uddannet jo. Ja, det skal vi også huske at sige, og jeg kan jo godt kalde dig ejendomsmaler. Men da I sad derinde, altså havde I nogensinde forventet, at det der med, at man som maler, ens person kom til at fylde så meget? Altså, jeg tror, uanset hvor mange år vi går tilbage i tiden, så tror jeg ikke, du kunne være en dygtig maler, uden du har skulle fylde på en eller anden måde. Fordi du skal jo gerne have folk til at snakke om dig. Mm. Og har du ikke haft sociale medier til det, jamen så har det måske været, fordi du var god i netværksarrangementer, og du var god til at blive set og hørt, når du endelig var ude. Men alligevel det med, at du skal sidde og træne, du skal jo selvfølgelig oplære malere og trainees, som de nu bliver oplært, og hvad der nu er af hvad kan man sige, regler og forventninger inden for det, men du skal også sidde og nærmest være SoMe-manager, eller i hvert fald være... Nej, det har I en ansat til. Ja, okay, klart, men I skal jo tænke over lige pludselig, hvordan I, altså som du også selv siger, hvordan får vi skabt nogle, ikke nødvendigvis personer, men i hvert fald nogen, som passer ind også til, når du ikke har tid til at være på video, og som også vel skal kunne overtage noget for dig. Jo, og det er jo der, hvor det er rigtig vigtigt også at sige, du skal jo ikke læres op i ikke at være den, du er. Så du skal jo bare være den, du er. Ja, men så er du så ansat en på baggrund af, hvem de er gået ud fra. Jo, og det er jo også derfor, at man kan sige sådan en som Jakob, han er jo en helt anden type, end jeg er. Det er Mikkel faktisk også. Ja. Og det er jo også, fordi du kan jo aldrig, og det var det, jeg startede med at sige, du kan aldrig kopiere en til en. Det kan ikke lade sig gøre. Så derfor er det så vigtigt, at man er sig selv. Og det er også derfor, jeg tror, i starten, især da vi begyndte med videoer, der var der jo også mange, der tog fat i min video, og sige, du skal gøre præcis det der. Og så var man, det kan jeg ikke, for vi kan jo ikke kopiere den måde, han agerer på.
Er der nogensinde noget, du ikke gør, eller som du er bange for at begynde at åbne for meget for, fordi du tænker, nu bliver det simpelthen for afhængigt af mig? Altså, det bliver for specifikt, og det bliver for... Nej, der er ikke ting, nej, det er egentlig ikke, men der er selvfølgelig ting, jeg ikke har lyst til at gøre på videoer. Du er ikke hoppet i havnen? Jeg er ikke hoppet i havnen endnu, det lader jeg kædemalerne om. Ja. Hvordan lader vi bare stå? Nej, det var det er meget godt, vi har det på video, så hvis den dag kommer til at ske, så kan vi lige lave et... Ja, når du står der og siger, salg nummer 1000, og så... Men så bliver det, hvor jeg laver en eller anden triple baglænder ude for en vip eller sådan noget. Ja, det er jeg godt klar over, ja. Det tænker jeg også, det bliver vist lidt op, ikke? Så. Hvordan har det været for dig sådan, nu står jeg lige til at starte med også, du har lavet tv, og vores første gæst, Kasper, lavede du jo faktisk et program sammen med os, luksusmælerne fra Havnefronten, ja. Og sådan, altså hvordan det med både at lave tv, men også at være så udbredt på de sociale medier, hvordan er det, og hvordan håndterer du det? Altså, jeg synes, jeg hviler meget godt i det. Man har skulle vende sig til det her med, at man lige pludselig går en tur på gaden med sin familie, og så nogen, hey, er det ikke dig? Og her den anden dag, der hvor vi var i IKEA, så skulle jeg lige tage en selfie med en ung gut. Og altså, det har været sådan lidt anderledes, men igen, nej, altså, jeg synes sgu, jeg hviler meget godt i det, og ja. Altså, du er, nu sagde jeg til, vi optager lidt herinde, for lige at tage en lille snak omkring, hvad det vi kommer til at snakke om i dag, og så videre, og vi skulle finde et ord, der ligesom beskrev dig, og vi kom med noget sådan ekscentrisk, altså du er meget på og fylder meget, altså har det også en bagside, fylder det også, altså nogen, der synes, du er alt for meget, og sådan, altså... Det er der 100% nogen, der synes. Ja, men det er ikke noget, du mærker, eller hvad? Nej, ikke rigtigt, altså jeg får der nogle gange nogle beskeder faktisk fra kollegaer i branchen, hvor de tænker, eller skriver nogle ting, hvor jeg tænker, nå, men det er da fint, du har behov for at ytre dig om det, men... Men altså, hvis det er sådan, at der var internt i branchen, så ligger der jo altid et eller andet bagved, tænker jeg, ikke? Altså. Det er jo det, og jeg har da også fået rigtig mange beskeder, især i starten, da vi gik i gang med de sociale medier, blærerøv, og hvad fanden tror du er, og alt muligt andet, ikke? Og giver ned, og hvor jeg bare skriver til dem, jamen hvad med, du giver op? Altså, folk er så bange for at give den gas i dag, at det alle kunne være nok. Og der er sådan, jamen, alle dem, der har de holdninger, det har jeg det så fint med, det kan de have. Det rører mig natter. Men det er jo også meget atypisk for det danske måde at være på. Det er meget amerikansk på en eller anden måde, er det ikke det? Jo, og det var jo også... Altså, det var også løgn at sige, at jeg har opfundet den dybe tallerken et eller andet sted. Altså, jeg har jo kigget meget på et marked, jeg synes er interessant og agilt på en anden måde, og tænkt, det er fedt, lad os gøre det. Ja. Hvad virker på de sociale medier? Altså, hvad er det, der får folk til ligesom at stoppe med at scrolle? Altså, der er jo selvfølgelig hooks, altså de første 3 sekunder, hvor man lige har til at fange folks opmærksomhed, men så er det 100% også, at altså, det er jo energi. Det er det. Fordi du kan stå med den fedeste bolig, og så kan du åbne døren og stå der og se lidt halvkiks ud og sige, nej, se lige det her, var. Og så folk, se smakker, mand. Ja. Og du kan have en lille lorte toværelse, du kan lave noget pis og papir med, og sjov og grin, og så vil folk gerne se det, ikke? Jo. Så det er jo, altså man kan sige, altså mæglerbranchen har jo været sådan i mange år, i hvert fald i udlandet, men det bliver det jo mere og mere herhjemme, hvor det også bliver lidt en showbiz. Altså, det? Jamen, det gør det. Det er ingen tvivl om, fordi igen, folk betaler jo også mig for, selvfølgelig at få solgt deres bolig. Og hvordan får den solgt? Det gør den som regel enten ved dit netværk, eller ved at blive set. Tror du, vi kommer til at se, det er noget, jeg har tænkt meget over det her, tror du, vi kommer til at se andre typer mailere i fremtiden? Tror du, de nyudklækkede, som begynder at interessere sig for mailerfaget, kommer til at være det, fordi de tænker, så kommer jeg på kamera? Du skal jo nærmest, det er lige før, du bliver sådan en casting, når du skal caste mailere fremover. Det er sådan, de skal gå op og performe en boligfilm eller et eller andet. Ja, men det er jo ikke engang, men det er jo ikke engang løgn, fordi man kan jo sige, og det er jo også det, vi har arbejdet meget med, at når vi skal finde i fremtiden også finde flere dygtige kandidater til Hylden og Co., så er det jo faktisk nogen, der skal være dygtige til at performe foran et kamera. Fordi jeg tror, det bliver rigtig svært at være i den her branche, hvis du ikke finder dig godt til rette foran et kamera. Eller så skal du i hvert fald sætte dig til takke med bare løbe rundt og sælge lejligheder. Men hvis du ligesom skal blive spurgt ud af de her 245 mailerbutikker, eller hvor mange det nu er, der ligger og opererer i København, hvis du skal blive spurgt om, vil du komme ud og vurdere min lejlighed, så er det fordi, at du skal gøre noget, så at du ligesom bliver set og husket. Og hvis du er sky, eller introvert, insolvent, ja. Det er også noget ord. Det var under finanskrisen. Ja. Nej, hvis du er introvert, så tror jeg, at det bliver meget, meget svært. Ja. Så er der nogle andre opgaver, du selvfølgelig kan gøre, ikke? Men ja. Jeg skal man bare køre Kim Visby-konceptet, ikke? Du har set ham? Nej, det ved jeg sgu ikke, hvem er det. Ham, der laver sjov med at være ejendomsmægler.
Det aner jeg ikke, nej. Nå, det må Men så skal man jo nok stadig være god på kamera, før man kan det. Ja. Men alene bare det, at der opstår en subkultur, der gør grin med, hvordan nogen... Altså sådan, så er der jo allerede, så har det jo allerede slået igennem, jo, kan man sige, på et niveau, ikke? Altså... Jo. Jeg har faktisk set nogle prank, eller nogle... Ikke prank, hvad hedder det? Ja, hvor de sådan imiterer. Ja, præcis. Ja. Der tænker jeg, der må du hurtigt blive ramt. Det gjorde jeg også, og jeg skrev også, at det var virkelig en god fremvisning, men jeg synes, håndstanden var lidt dårlig. Men det er altid godt at have noget selvironi i hvert fald. Ja, men det skal man have, ellers så skal man ikke gøre det. Men kunne du godt finde på også at tænke på at sige, okay, hvis jeg skal kigge efter medarbejdere på et tidspunkt, kunne du finde på at kigge i sådan en nærmest influencervej? Altså måske nogen, der ikke er slået igennem på den vej nu, men som måske er dygtige til noget helt andet og sige, hey, kunne du overveje at sælge boliger, fordi du er faktisk skide god på kamera? Ja, hvis de også havde det, der skal til for at være en god mailer, som er likability, troværdighed. Klart, alt det der kan du tjekke efterfølgende, men jeg tænker mere sådan, det er jo en altså bare sådan, om en proces kunne være sådan. Altså at man siger, okay, jeg holder faktisk lige lidt øje med, hvem er dygtige på sociale medier, og så hvis de kan sælge et eller andet produkt, hvorfor skal de ikke kunne sælge en bolig? Ja, jo, det kunne det godt. Altså der er jeg ikke endnu. Altså lige pt, der når jeg kigger, så er det måske på nogen, der allerede er i branchen, og er begyndt at være på kamera og tænke, okay, det der, de er sgu egentlig okay. Okay, så man begynder faktisk at kigge lidt rundt på konkurrenterne og siger, okay, de er... 100, ja. Fordi man kan sige, det der det bedste casting, det er at se, hvordan de fremviser en bolig i real life. Mm. Okay, nu har vi snakket rigtig meget omkring, synes jeg, hvad du får ud af det, og hvad kan man sige også, hvad vi får ud af det, og sådan, altså hele det der sådan, men hvad den brede befolkning, som bare handler boliger, og som skal købe og sælge osv., hvad er det, de får ud af, at det her cirkus er opstået? Altså, får man reelt set noget ud af det? Altså, jeg tror helt oprindeligt på, at sælgerne, de får, i hvert fald hvis at, ja, altså, de får et bedre salg, de får et hurtigere salg, og de er 100% sikre på, at hvis de i hvert fald vælger en mailer, der er god til at eksponere deres boliger, at deres boliger bliver set. Fordi problemet er jo nogle gange, hvis, lad os sige, en bolig har været til salg i 2 måneder, til 8 millioner, og du har fået et bud på 7,3 som det eneste. Men du kun har haft den på boligsiden af Boliga, hvor du går ind og kigger, okay, den har fået 3.000 visninger. Så kan det jo godt nogle gange være svært at sige, jamen, Danmark har set den. Alle har set den. Så enten er køberen ikke i markedet, eller også er prisen forkert. Tænker du køber eller sælgersiden? Der du... Jeg var faktisk lidt åben her, men så nu får jeg jo lyst til at spørge til køber, så... Ja. Ikke? Men du må også gerne følge op, hvis du tænker noget. Nej, fordi det kan jo også være den modsatte side af sagen, jo, ikke? Fordi for køberne har det jo også ændret meget i forhold til... Altså, jeg gik jo en tur med min kæreste her i Nordhavn for nogle uger tilbage, og der var jo til salgsskilt over det hele, men jeg tror, vi kunne finde 1 ud af 10 af de boliger, der var til salgsskilt på, der rent faktisk lå online. Ja. Og ellers skulle vi jo sikkert gå ind og finde boligerne inde på mailernes sociale medier, ikke? Jo. Og det er jo også, altså det er jo fordi, at der er gået, hvad kan man kalde det? Altså liggepest. Ja. Det er jo blevet et meget, altså det er nok lige før, det snart kommer i rigsdansk ordbogen, tror jeg. Altså liggepest er jo noget lort. Ja. Kan du ikke lige forklare det? Jo, liggepest, det er jo noget, der har ligget for længe. Fordi så har vi jo det her billede af, at okay, nu har noget ligget salg i 2-3 måneder, så må det være fordi, at der er ingen andre, der vil have det. Eller også er den alt for dyr. Men hvem afgør, hvad for lang tid er? Jamen, det er jo køberne. Altså, det er jo markedet, kan man sige, ikke? Og der tror jeg bare, især når man har en gennemsnitlig liggetid i København på omkring 50 dage, som jeg tror, det er her sidst, jeg tjekkede, jamen, hvis der noget ligger i 100 dage, og opererer inden for det almindelige marked, måske 4-12 millioner, jamen, så vil man automatisk tænke, okay, der må være noget galt med den bolig, siden ingen andre gider have den. Men kan du overhovedet bruge den liggetid til noget? Fordi hvis nu noget har været til salg i skuffen i 2 måneder, så figurerer de tal jo ikke. Nej. Så når det hedder... Og det er jo derfor, der også er mange, der bruger sociale medier og skuffe. Det er jo fordi, der har den jo ikke en liggetid officielt. Nej, det er det, jeg mener, men når du så siger, at det ligger omkring 50 dage i København... Det er jo på markedet, boligsiden Boliga. Ja, præcis. Ja. Men der er jo så en masse sorte tal, der ikke... Fordi der kan jo være ting, som har ligget i skuffen 2 måneder, som så først bliver sat til salg der, og så i princippet burde liggetiden måske have været meget højere, hvis det var, at man havde talt det med. Ja, enig. Det burde den. Ja. Men det er den ikke. Nej. Tror du, der kommer til at komme nogle reguleringer på det? Jeg ved ikke, hvordan man skulle kunne gøre det, fordi... Altså, vi registrerer jo alt, der kommer til salg, så det bliver jo ligesom også ført over til styksalgene på boligsiden og sådan nogle ting. De kommer bare ikke til at tælle med i din gennemsnitlige liggetid og alle mulige andre ting. Det er bare salg. Og man kan også sige igen, jeg har det sådan lidt med liggetider, altså, hvem kommer det ved? Altså, køberne kan jo bruge det i et forhandlingsparameter. Men nu har jeg ikke sat mig 100% ind i det, men jeg tror ikke, der er mange andre lande i verden, der viser liggetider.
Altså det amerikanske marked gør ikke. Jeg mener heller ikke det spanske, franske, nu har handlet om bolig dernede. Altså de viser heller ikke liggetider, for i bund og grund, og det gør de jo heller ikke på bilbasen. Nå, altså nu vil jeg gerne ind og købe den her Audi. Om den har ligget 300 dage, så gider jeg ikke. Nej, der vises jo ikke liggetider. Fordi i bund og grund handler det jo om, at liggetider kan skræmme folk for at vælge et produkt, de faktisk gerne vil have. Fordi de tænker, at det må være en dårlig investering, når ingen andre har købt den. Ja. Men havde du nu haft gennemsigtighed på det danske marked så, eller hvad? Jo, men gennemsigtighed for hvad? Gennemsigtighed for, at den rigtige køber, eller den eneste køber til boligen, bare ikke er dukket op endnu, skræmmer alle de andre, der kunne være interesseret i den, for at se den, fordi den har ligget i over 90-100 dage. Bliver en liggetid justeret, hvis man ændrer prisen? Nej. Så i princippet ligger noget... Og de har faktisk gjort det endnu strammere end for mange år siden, at nu, selvom du skifter mailer, så kommer den op som en nyhed, men så står der en samlet liggetid ved siden af. Og du kan også finde prishistorik og nedsættelser og alt muligt. Så markedet er så sindssygt gennemsigtigt for køber i Danmark kontra noget andet sted i verden, hvad jeg er bekendt med. Men så handler det vel om, at vi er jo vanemennesker, så hvis vi begynder at ændre på noget, som også måske udadtil virker som noget, altså gennemsigtighed virker jo udadtil meget positivt, som om, at man kan se, at man ikke bliver snydt. Og hvis vi så begynder hvordan bliver du snydt? Du betaler jo det, du gerne vil for boligen, uanset hvad, tænker jeg. Jamen, det er jo mere sådan psykologisk set, tror jeg, det der med, at man kalder det gennemsigtighed, og at hvis man fjerner noget, man tidligere kunne se, så tror jeg, det betyder måske ikke så meget om, hvordan det sådan reelt fungerer. Nej. Det er mest bare det der med, at man skærmer noget fra, man tidligere har kunne se. Ja. Og det er måske også det, der har været med i debatten omkring skuffesalg og så videre. Altså nu, jeg fandt lige, en, der havde udtalt sig også, nu kan jeg simpelthen ikke finde navnet på det, men i takt med, at flere boliger bliver handlet i skuffen, bliver det også sværere at danne sig et overblik over markedet, og det gælder ikke kun for, hvor mange og hvilke boliger der er til salg, men også, hvordan priserne udvikler sig. Altså, og det der med, sådan, det er der vel også noget... Men ikke, hvordan priserne udvikler sig, fordi der er jo rådata på alle salg. Ja, når de så er solgt, ikke? Jo. Ja. Men det er jo det samme, om noget er udbudt til 9 millioner, det er jo ligegyldigt. Du finder først ud, hvad det er solgt til, når det bliver tinglyst, uanset om det er på markedet eller ej. Okay. Så jeg tror ikke på det der. Jeg tror på, at... Ja, jeg ved ikke, hvad jeg tror på, men jeg synes i hvert fald, at liggetider er åndssvagt, fordi det gør ikke noget godt for sælgerne, og det er jo trods alt dem, jeg er ansat af. Og så kan man jo vente om at sige, jamen køber kan jo altid ansætte en køberådgiver, der kan gå ind og rådgive, om prissætningen er rigtig eller forkert, eller hvad den er. Det skal en liggetid jo ikke afgøre. En liggetid på en ejendom kan jo godt være rigtig, eller en udbudspris på en ejendom kan godt være rigtig, men det kan være, at der lige pludselig sker en konjunktur i markedet. Det kan være, at der sker et eller andet, der gør, at markedet lige stopper op. Men nu har den ligget 90 dage, fordi der lige har været en rentesnak om, nede i den europæiske centralbank, man vil hæve renten, så stopper markedet lige op og siger, hvad sker der? Og så har du bare været uheldig at time dit salg forkert, og så bliver du straffet, fordi der står, den har været til salg i 90 dage. Det er jo ikke fair. Det må du få ændret så. Det er det, vi er i gang med. Får sælgeren den rigtige pris, når boligen aldrig rigtig bliver testet på det åbne marked? Det er jo et godt spørgsmål, men man kan sige, hvad er det åbne marked? Er det boligsiden Boliga? Det er den store park, du snakker om. Det er den store park. Og det er jo så der, hvor jeg, som jeg startede med at sige, siger, jamen, de visninger, jeg får kontra boligsiden Boliga, er så meget voldsommere. Så jeg tror vitterligt på, at de visninger og de feedbacks, jeg får på mine sociale medier, er mere brugbare. Det er alligevel vildt nok. Altså, jeg vil sige, når du har, lad os sige, vi har cirka på tværs af vores kanaler 12 millioner visninger i kvartalet. Det er relativt mange, og det vil også sige, når jeg lægger en bolig til salg, så kan jeg inden for en uge til 2 uger via de sociale medier mærke, okay, har jeg ramt markedet rigtigt? Men hvordan kan jeg sikre mig, at du ikke har købt dem i Bangladesh eller et eller andet? Altså, visningerne kan jo være gode nok, men altså, man kan jo godt komme og sige, at jeg har mange visninger og så videre. Du skal jo på en eller anden måde også kunne bakke det op. Kan man købe visninger? Det tror jeg godt, man kan. Nå, det var du kan i hvert fald købe følgere. Du kan købe følgere, for det ved jeg nemlig, der er gået inflation i blandt mange mailere, der ikke kunne finde ud af at få det selv. Ja. Men der kan man jo gå ind og se, okay, hvis nogen har 12.000 følgere og 4 likes på et opslag, så er det som regel, fordi der købte følgere, ikke? Ja. Okay. Hvad synes du sådan, kan vi snakke om sådan en bagside af de her sociale medier og sælge det på den måde? Er der noget, hvor du tænker tilbage på, jeg savner sgu tiden før? Altså. På ingen måde. Nej, slet ikke. Ikke. Jeg tror, der er nogen, der vil savne tiden, som den var før. Det er helt sikkert på, der er. Men i det setup, vi har, og det brand, vi bygger, nej. Du er glad for, at du ikke skal have ringeaften hver 3 gange om ugen? Og... Jeg har brækket mig over det, mand. Hvad er det? Jamen, det er, hvor man skal sidde og ringe op til folk, der har haft til salg i 100 år. Det må man faktisk ikke engang. Men det er der mange, der vælger at gøre. Jeg synes jo, den her måde med, at man præsenterer boligerne på en fed måde, og man ligesom gør noget så interessant, at folk selv henvender sig, det er der sgu da succes.
i stedet for at du skal tvinge dem nærmest til det nogle gange her. Det er helt frivilligt. Ja, men det er det jo selvfølgelig, ja. Altså. Og også det der med at sige, jamen altså, selvfølgelig ringer jeg til nogle klienter en gang imellem, som jeg ved er på udkig, men ellers for det meste, så henvender klienterne sig også selv og siger, det er noget interessant, du lige har fået til salg. Eller også så sidder jeg og skriver med en i dag, der siger, ej, det er en fed bolig. Nå, men hvad med dig selv? Jamen, jeg vil renovere en nede på en eller anden gade på x antal kvadratmeter, og den glæder mig til, at du skal sælge, skriver jeg. Var det fedt, du har nærmest allerede valgt, jeg skal ud og sælge den, for grund af alt det her og content, og så skriver vi lige lidt, og det bliver bare meget personligt at skrive med Nikolaj, Hylden og Co., i stedet for at skrive med Jeanette, administrativ nybolig, som vi ikke lige ved, hvem er egentlig. Altså. Men har det lige så meget at gøre med, at du ikke er en kædemægler så? 100. Fordi det er jo så også, altså man kunne vel sige, det kan Nybolig eller Home eller nogle andre også vel, altså. Nej, men jeg tror også, uden at jeg skal give dem nogle gode råd, jeg tror, at de kommer til at skal se ind i, at de skal prøve at køre over noget mere personlig branding på de enkelte ansatte. Og det tror jeg også kommer til at ske. Ja, og som du også selv siger, ejendomsmæglerfaget har jo nok også hele tiden handlet om den enkelte person, men så er spørgsmålet så om man bruger en kæde, eller man bruger sit eget. Men det kunne jeg jo selv huske, det var jo blandt andet en af grundene til, at jeg valgte at sige, at jeg starter mit eget. Det var fordi mange af dem, der til sidst, inden jeg stoppede, jeg har jo selv været i en nybolig. Jeg skulle til at spørge, om du har været i en kæde? Ja, jamen, jeg sad som partner i en nybolig på Dag Hammarskjolds Allé. Okay. Og startede der i 14 og stoppede så i 21. Altså mange år alligevel? Ja, jeg var der i mange år og var også glad, men altså, jeg kunne også godt se til sidst, okay, 50% af dem, der ringer, de ringer jo til Nikolaj, de ringer ikke til nybolig. Hvorfor skal jeg så ikke bare lave mit eget? Og der brugte jeg jo ikke sociale medier dengang, men det var jo, tror jeg, på grund af min måde at være på, og min måde at skaffe resultater, og jeg har bare altid været sindssygt god til at lave gode relationer. Hvor mange ringede til Steffen på Nørrebro? Det har været mange. Ja, sikkert også mange, ja. Der var sikkert også mange, det ved du ikke, eller hvad? Jeg havde mine stykker, jeg talte sgu ikke huske. Jeg havde et par stykker, var det det, du sagde? Ja, det kom. Vi er jo ikke op 50%. Det gode ved Nørrebro er, at der var også meget udskiftning, jo. Så du kan jo sælge en bolig, og så går der halvt år, skal de sælge igen, ikke? Præcis. Nå, okay. Så der var faktisk ret mange. Der er mange tilbagevendende kunder. Der var mange tilbagevendende kunder. Okay, ja. De bad om en anden mailer, fordi jeg havde det så dårligt, men Nu har vi jo snakket lidt omkring det der med, så det er jo lidt, du har måske allerede svaret lidt på det, men det er jo sådan, jeg bliver jo bare nysgerrig, når man har så mange følgere, og altså, hvor mange af dem er sådan, altså sådan reelle købere, altså hvor meget har du sådan en fornemmelse af, at skal du også være, er du overhovedet nervøs for, om din platform udvikler sig til mere sådan showreel, end reelt sådan et køber? Nej, det er jeg slet ikke nervøs for, fordi man kan sige igen, jeg kunne jo godt begynde at køre min platform over på noget andet, men det gør jeg jo ikke. Det handler jo kun om køb af bolig og salg af bolig. Bliver du spurgt, om du vil lave andet, sådan influencer? Ja, jeg har fået flere mails fra influencerbureauer, altså især udenlandske, som spørger om alt muligt, og man vil i gang med, og bla bla bla. Det gad jeg godt se. Vil du lige reklamere for sådan en lipgloss-ting der? Jeg tror, det vil blive en bestseller. Vil du lige holde en... hvorfor går han rundt med en Axe-deodorant? Du burde gøre det, der var så ekstremt off-brand. Det kunne bare ikke være ret sjovt. Det vil jeg gerne se. Præcis. Nå, men nu er det jo ikke nogen hemmelighed. Det jakkesæt, jeg sidder i, det er jo også noget, jeg har fået. Hashtag reklame. Nej, skal du gøre det så? Skal du fortælle det? Nej, der har jeg en aftale med det firma om, fordi jeg har sagt, jeg er ikke en branding-profil. Jo, for dem, der ansætter mig til at brande og sælge deres boliger, er jeg. Ja. Men det er klart, hvis I giver mig et jakkesæt, og der er nogen, der spørger ind til, hvor det er fra, så vil jeg jo gerne skrive det til dem i en privat besked. Men det er ikke noget, jeg kommer til at sige hashtag navn. Er du en mailer med en Instagram, eller en influencer med en mailerbutik? Jeg er en mailer med Instagram. Okay. Jeg mailer med kæmpe M. Jeg elsker faget. Jeg elsker at gøre det bedre. Jeg elsker at få faget bredt ud på en god måde, så man ikke får alle de her skide lortehistorier, der har været igennem mange år. Og igen også derfor sagde jeg til at sidde her, for jeg synes jo også, det I har gang i, det er fedt, I bygger noget godt op. Der er også brand- og mailerfaget. Og jeg tror på, at der er rigtig, rigtig mange dygtige mailere derude, som også savner måske at træde lidt ud af boksen. Du har i den grad, nu har vi snakket lidt om det, men du godt kan lide at sparke, du har også i den grad sparket døren ind til mange steder, og er også en af de største danske mailere på Instagram, i hvert fald, hvis vi tager følgermæssigt, men du har selv nævnt TikTok også, og den kunne jeg altså godt lige tænke mig at berøre lidt også, fordi aldersgrænsen er jo ikke, altså... 25-34 år er faktisk vores største gruppe på TikTok. Okay. Og der kan man sige, altså det er jo også vores største gruppe på Instagram. Ja. Sammen med 44-55 år. Okay. Så på den måde, der er det jo ikke så langt fra igen. Men det er jo content på en anden måde i hvert fald, ikke? Jo, det er det, men man kan sige, at vi laver jo mere eller mindre det samme content, som vi også laver på Instagram og på Facebook.
Og det er jo også derfor, at, igen uden at give for mange idéer, at på en bolig laver jeg jo forskellige slags film. Ja. Og det er jo fordi, det der virker godt på TikTok, er jo ikke sikkert, det virker godt på Facebook og Instagram. Så ligesom for at helgradere sit visningspotentiale, så laver vi det jo på nogle flere forskellige måder. Kan man godt få for meget eksponering? Og man kan få for meget? Kan man få for meget eksponering? Det tror jeg ikke på. Nej. Det tror jeg ikke på. Al reklame er god reklame. Var det ikke det, han sagde, Simon Spies? Men, jo, det var men jeg tænker ikke, at du kan få nok mere eller mindre. Det handler jo igen, vi er jo ikke, nogen gør måske, men det er godt nok få mennesker, der går ud og køber eller sælger en bolig spontant. Og vores fornemmeste opgave, hvis de skal vælge en mægler, det er jo, at vi i hvert fald skal spørges. Og det er jo hele tiden sådan noget top of mind. Og det er jo også derfor, at man har hængt på busskilte og busreklamer og alt muligt igennem tidernes morgen. Det er jo for at være top of mind. Hvordan tror du, det ser ud sådan om 5-10 år på mæglerfronten? Jamen, jeg tror umiddelbart, at der er kommet flere mindre mæglere. Ja. Selvstændige, ikke? Jo, præcis. Jo. Og jeg tror især, jeg ved ikke så meget i de mindre byer, men jeg tror, vi vil se det i de større byer. Vi har også set det i København de sidste, bare 5 år, ikke? Jeg ved ikke, hvor meget det steg procentuelt, men der er i hvert fald kommet mange flere mindre mæglere, ikke? Også fordi, at det var jo også det, jeg selv så dengang, det var, at jeg tænkte, okay, jeg føler, at sælgerne gerne vil betale for noget andet, og de vil også gerne betale mere for det rigtige, og for ligesom at kan skille sig ud og blive set på en anden måde. Og det er bare svært at gøre i en kæde. Jeg har kæmpe respekt for kædemæglere, og for den måde, de gør deres forretning på. Men jeg så bare, at det var ikke den måde, jeg sådan havde lyst til at gøre det på. Nå, Steffen, jeg vil gerne lige tage fat i noget også her med, fordi det der med bagsiden af, eller kritikken, der har ligget over skuffesalg, og måske netop den der manglende gennemsigtighed, vi også snakkede om tidligere. Kan du ikke prøve at fortælle lidt omkring, fordi du blandede dig lidt i debatten på LinkedIn, så jeg også. Jo, men der var jo skrevet en artikel, nu kan jeg ikke huske, hvilket medie det var. Nej, det var DR2 måske, det kan jeg faktisk ikke huske. Det var en af de større medier. Ja, præcis. I forhold til det her med skuffesalg, og hvordan det har ændret markedet, og man skal gå ind og følge alle mailerne for at få mere info omkring de boliger, der ligesom er til salg. Og der er jo generelt mange, der har sådan en lidt mere negativ holdning til det, at det er for dårligt. Men jeg vil sige, min pointe i det opslag var måske også lidt det, Nikolaj snakker om, at dengang jeg sad som mailer, der havde jeg jo ligesom en håndfuld kunder, jeg ringede til, når der var, jeg fik en ny bolig til salg. Det gør jeg jo ikke. Det gør man jo ikke mere på samme måde. Nu ligger du den ud, så nu får alle adgang til det. Så det er ikke bare lige, hvem mailerens favorit er, man lige ringer til, men nu får alle jo faktisk adgang til at kunne se. Jeg vil sige, det er 100% bedre for sælger. 100%. Og det er trods alt... Men det er også bedre for køber, vel? Ja, de får i hvert fald præsenteret nogle flere boliger, end hvis de skal holde sig venner med 20 forskellige mailere, ikke, der skal ringe til dem. Jeg ringer jo typisk til dem, som jeg havde en god relation til, eller som havde vist noget sådan oprigtig interesse. Ja, så det var kun dem, der fik præsenteret. Præcis, og det er jo ikke engang sikkert, at det var dem, der ville give den bedste pris. Nej. Så man kan sige, at konkurrencen blandt købere er blevet større. Men de har også fået mere tilgængeligt jo. Præcis. Ja. Så det er en win-win for alle i min optik. De har fået et større udbud, kan man sige. De har fået et større udbud. Først vil blive solgt i skuffen. Præcis, de har fået et større udbud, og sælgerne har fået flere potentielle kandidater til deres bolig. Ja. Hvis nu vi skal gå kritikernes vej lidt og prøve at lege djævelens advokat, kan I se nogle pointer i, hvor at der er nogen, der får en svækket position? Jeg ved godt, I lige har sagt det modsatte, men hvis nu man virkelig skal prøve at vende det narrativ om, også bare fordi jeg får lyst til at spørge, fordi det lyder næsten for godt til at være sandt, når der sidder 2 mailere og siger, jamen det er... Ja, vi er ret meget investeret i, at det går, som det gør, kan man sige. Men det er det, jeg tænker, altså kan vi på en eller anden måde forvente, hvor man også kan se nogle af de andre pointer, altså at... Jeg kan godt se, at hvis du er i en generation, eller du generelt er totalt meget mod sociale medier, ikke bruger det, så vil du jo ikke blive præsenteret de her boliger. Og så er det jo et problem for køberen, muligvis også for den sælger, hvor den her køber bare ville have haft boligen. Men man er jo stadigvæk som altid mulighed for at gå over til en mail og spørge, hey, har I nogle skuffesager? Præcis. Og det var samme galt for dengang før, man lagde dem ud online jo. Så ja. Jeg er helt enig, men de har haft alle muligheder nu, som de havde dengang før, ikke? Har du stadigvæk et klassisk køberkartotek? Har du nogen, du kun sådan telefonisk bare snakker med, eller sådan? Jeg vil sige, jeg har en 10-20, jeg kalder dem topklienter. Okay. Men det er jo nogen, jeg også spiser middag med et par gange om året, og laver nogle andre ting med, fordi de har en lidt større handelsaktivitet end normalt. Ja,
Ja. Okay, så det er ikke på samme måde, som det var? Nej, fordi jeg mener ikke, altså det er meget, jeg vil ikke mene, at i det marked, jeg arbejder i, og med de boliger, jeg arbejder med, at det bedste for min sælger er, at jeg ringer til 5 og tager dem med ud og ser den først. Der mener jeg, at det bedste, jeg får lavet noget fedt materiale, der får mange flere med ud at se den til at starte med. Hvordan navigerer du i? Nu kunne det faktisk også måske være lidt interessant at tale om, for du sælger også dyrere boliger, end dem, du kaldte standard, ikke? Hvordan screener du folk, der bare har sendt dig en privat besked på Instagram, altså hvor du har skrevet, kommenter for mere info, eller hvad du har skrevet? Altså, med den mængde af mennesker, der henvender sig, jo sværere må det vel også blive at udvælge folk? Jo, men man kan jo sige, at alle, der henvender sig, inden de skal ud og se boligen, så beder jeg om en mail og et telefonnummer. Ja. Og det vil jo også sige, at på et telefonnummer kan du finde ud af rigtig meget om folk i dag, ikke? Og typisk så vælger man jo også lige at sige, okay, det er ikke en, jeg har snakket med før. Så kan man jo også godt lige give et ring, og så lave en screening. Okay. Så du laver sælgerne gerne have, at du gør det egentlig? Nogen vil gerne. Ja. Altså man kan sige, især når du er oppe i det øvre segment, ikke? Altså så vil man jo gerne have, at der bliver foretaget en screening af kunderne typisk, ikke? Men jeg vil så også sige, at det er meget, meget sjældent, at vi oplever folk i det dyre segment ikke har styr på deres shit, for at sige det pænt. Der er nogle enkelte gange, hvor man møder nogen, der faktisk er sådan nogle løsløgner, ikke? Jo. Altså, som kommer ud og leger stor mand og byder, og så er de lige pludselig bare væk, og de kan ingenting, og giver et forkert nummer og alt muligt, ikke? Jeg forestiller mig det lidt nogle af de der, jeg har set nogle videoer, hvor der går sådan nogle lidt hobo-agtige folk ind i de der dyre bilforhandlere der, og så tager de dem ikke seriøst. Nej, jeg havde faktisk en journalist. Det faktisk, at de gerne vil købe dem, ikke? Ja, men jeg havde faktisk en journalist, der ringede til mig for noget tid siden, og spurgte mig ind til, at han var taget ud til en af de store liebhavemælere, og set på en bolig til 40 millioner. Og han var ikke blevet spurgt ind en eneste gang til, om han egentlig reelt var en kunde og havde pengene. Og det havde han jo på ingen måde. Nå. Han havde måske 3 millioner. Og havde været ærlig, hvis han havde blevet spurgt om det, så... Ja, det sagde han var. Så han ringte til mig og spurgte ind, fordi det ville han gerne arbejde lidt videre på, det her. Ja. Og så det er nok ikke lige noget, jeg vil være med til. Men igen, og du ved jo reelt ikke, hvem det er, du har med at gøre, hvis du ikke spørger folk om de her ting. Og nogle gange kan du også godt blive taget ved næsen. Vi bliver det også nogle gange. Det er jo også lidt angstprovokerende, nogle gange at skulle spørge folk, hey, må jeg lige se et bankkodsvåg? Jo, men præcis, og man kan jo sige, det, altså jeg ved sgu heller ikke, hvor mange der gør det mere, men altså man kan sige, lige der omkring finanskrisen, under finanskrisen efter, der var det jo kostume næsten, at du skulle se en bankgodkendelse, før du gad at fremvise dem. Ja, okay. Sådan er det jo ikke længere. Nej. Nu kommer de ofte på bagkant næsten. Jo, men man kan også, nu lever vi så også i sådan en oplysningsverden i dag, ikke? Hvor at man, altså ikke at man skal gøre det, men okay, det er en gang, så kan man jo hurtigt sige, okay, det der det er en kæmpe fusk, og det kan vi hurtigt få spredt ud, ikke? Så andre ikke begår den fejl. Ja. Har du nogen ansat til at sidde og svare på alle de beskeder, der må komme? Ja. Ja, altså kun til det, eller er det dine mailer, eller dig selv, eller hvad? Altså, når folk beder mere info, så har jeg en ansat til at sidde og svare på det. Når folk skriver privat, så er det mig. Okay. Fordi jeg kunne forestille mig, at der kan være mange henvendelser. Det er der også, men det er jo også derfor, vi er jo gået væk fra den der strategi med ikke at skrive en pris. Ja. Jeg synes, at det giver for mange jeg synes faktisk, det er forkert at præsentere et produkt, hvor der ikke står en pris. Og 2, det gav rigtig, rigtig mange mere infokommentarer, som slet ikke er relevante. Og det synes jeg ikke gav nogen mening for os, i hvert fald i sidste ende. Det er vel også noget, man kan spekulere i, tænker jeg. Jamen, det er det, og der er mange... fordele og ulemper ved det, vil jeg sige. Ikke? Men jo. Altså, du når jo bredere ud, kan man sige, generelt set, hvis at jo flere kommentarer man får. Fordi så kan algoritmen godt lide det. Præcis, ikke? Men nu er vi jo så... Du får jo også noget kontaktpunkt til flere kunder, så du i teorien, hvis du havde... Du kunne i princippet sige, hvad er dit budget? Og så kunne du arbejde videre og sige, jeg har måske det her til dig, eller et eller andet, ikke? Jo, det er også bare svært, når du får 300 kommentarer, og så skulle sidde og være lige engageret i alle kunderne derinde. Ikke? Præcis, og så vil jeg også sige, at jeg tager jo også kritik til mig, og jeg begyndte at have flere, især i det der lidt high-end segment, som sagde, vi synes, det er sygt irriterende, når der ikke er pris. Vi får nærmest lyst til engang at gide at se boligen, eller skrive på den, fordi vi synes, det er latterligt. Ja. Okay. Og det er jo igen, hvordan man vil køre sine forretninger, så min videomand har jo også sagt, han synes, vi skal beholde, at der ikke står prisen, når det er noget teaser, hvor jeg har sagt, nej, vi behøver ikke skrive en lang tekst, men der skal lige stå, hvad den koster. For der er ikke nogen grund til at få 20 henvendelser for folk, der har 10 millioner, når den koster 15. Jeg hører ejendomsmælere PFR snakke om leads. Ja. Jeg kan lige fortælle, hvad det er. Jamen, der er jo både køber og sælger leads. Et køber-lead, det er jo sjovt nok en, der skal købe, og et sælger-lead, sjovt nok en, der skal sælge. Ja, og det er jo nogen, man ligesom kan samle op på baggrund af, hvordan man får, hvad kan man sige, at folk henvender sig. Ja. Og det er jo så dem, man i princippet vel, man kan vel godt kalde folk, der kommenterer på sådan noget et lead, ikke? Fordi man kan jo bruge dem, som man vil, tænker jeg, ikke? Altså, du kan jo netop tage den videre, hvis du vil,
Jo, men det er jo også der, hvor man kan sige, at nu har jeg sådan en sindssyg fotografisk hukommelse. Så jeg kan jo også godt se, når nogen har kommenteret på noget, vi har til 5 millioner, så kommenterer de også på noget, vi har til 15. Hvor jeg tænker, okay, kommenterer I bare for at kommentere? Men det kan du simpelthen huske? Ja, men jeg kan, altså hvis der er et billede. Hvis der er et billede. Altså, jeg kan huske alt, hvad jeg har set de sidste 30 år. Jeg tror, der er rigtig mange, der bare er nysgerrige, eller også har ingen idé om, hvis man kan skrive pris på, hvad tingene koster, ikke? Ja. Jamen, jeg tænker bare, fordi nu taler jeg med to, som har været mailer. Du har været mailer, og du har været det i mange år. Altså, man har vel gerne vil generere de her leads, men kan man snakke om, at man faktisk kan få for mange? Altså, kan man ende med at sidde med en 200-300, hvor man sådan, jeg har faktisk ikke tid til at følge op på alle de her mennesker? Hvis altså, nu har jeg jo set nogle af de her, jeg skulle til at sige, næsten virale videoer, som nogle enkelte kædemælere på Vesterbro og Nørrebro har opnået på nogle af de der sindssyge håndværkertilbud. Hvor man går ind og kigger på, at der er jo 1400 kommentarer. Altså, folk vil gerne have håndværkertilbud. Åbenbart. Men hvor jeg tænker, okay, det er mange kommentarer, skal svare. Der er jo metoder, hvor man kan slippe for at gøre det manuelt, kan man sige. Ja, der er jo de der automatiserede, hvad er det, ManyChat eller sådan noget. Ja, ulemper ved det, ikke? Men ja. Hvad er det? Det er, man sætter op sådan, så det får svar automatisk, ikke? Hvad er fordele og ulemperne ved det? Fordelen er, at du sparer arbejdstid, ulempen med, at du ikke har kontaktflade. Ja, det bliver for upersonligt. Ja. Okay, så folk kan simpelthen finde på at stå af på det. Folk engagerer sig jo lidt mindre, når de får en besked med det samme. De godt ved, hey, det er ikke en, der rent faktisk skal sidde og bruge tid på at svare mig. Det er en autosvaring, og så er det sværere at komme i kontakt med kunden. Jeg synes, det er så sindssygt, hvordan den her branche har udviklet sig på så få år, og hvordan at selve... altså hele det her, vi har siddet og snakket om igennem programmet nu her, det med hvordan at personliggørelsen af mailerne, hvor meget det betyder, hvor meget det har rykket sig, og hvor mange muligheder der også er for mailerne. Jamen helt vildt, og også, man kan også sige, altså så sent som her i weekenden, der sad jeg og brugte tid på at tænke, fordi jeg havde en ung, sej gut, der skrev til mig, at han bare ville det her, og hvordan han skulle gribe det an, og skulle han gå den her vej eller den her vej. Og jeg vil sige, jeg får måske mellem 5 og 10 beskeder om ugen privat for unge, som gerne vil gå den her vej, hvor jeg ligesom også bruger min tid på ligesom at dele mine erfaringer, og hvordan jeg vil gøre, og alt det her, ikke? Så det er jo også det gode ved de sociale medier. Jeg kunne sgu ikke lige komme i kontakt med Jan Fogh, dengang jeg var ung, og sige, hey Marker, hvordan gør vi lige det her? Eller det kunne jeg godt måske, men det er i hvert fald sværere. Ja. Så man kan sige, man kan jo dele meget mere ud af sine erfaringer på en hurtig og på en god måde, også i dag via de sociale medier til de yngre. Vi har fået et lytterspørgsmål. Og det er fra en, der hedder Emil, og som jeg kan lure på spørgsmålet, når jeg læser det op, så er Emil selv ejendomsmægler, vil jeg tro, et eller andet sted. Han spørger, hvad bør man prioritere, når man laver SoMe som ejendomsmægler? Kvaliteten af det content, man poster, eller kvantitet, så man konstant er synlig? Personligt er mit fokus, at der 24/7 ligger noget på vores story, samtidig med, at alle vores videoer bliver lavet på telefon, og jeg kan redigere dem selv. Der er dog mange mailere, der begynder at lave videoer, der er produceret godt og i høj kvalitet. Det er dog ofte forbundet med store omkostninger per opslag, og det undrer mig, om det giver mening i forhold til, hvad man får ud af en video med professionel hjælp kontra en video, jeg selv kan optage og redigere. Altså det, han slår ned i her, det er vel, nu ved jeg ikke, om han kommer fra jeg går ud fra, at han er maler, og om det er en stor butik, om han sig selv eller en kæde eller noget andet. Men det der med, der er jo de økonomiske omkostninger, der kan være ved at lave få nogle andre til at hjælpe en med at lave sit content, kontra det, man kan lave selv. Der vil jeg jo hurtigt sige, at jeg tror, det vil være en langt større omkostning for mig, hvis jeg ikke producerede flotte videoer. Fordi at jeg tror, der er rigtig mange sælgere. Altså sådan har jeg det også med nogle af mine kollegaer i markedet, hvor jeg sidder og tænker, det ser satanet med hjemmelavet ud, det der. Vil jeg have min bolig præsenteret på den måde? Ja, det kan gå stærkt, og ja, du får det op og ligge. Så jeg vil sige, som svar på spørgsmålet, kombination. Altså. Kvantitet og kvalitet skal hænge sammen. Alt, hvad vi laver mere eller mindre af boligvideoer, det er høj kvalitet, det er professionelt lavet. Alle videoer, hvor jeg går rundt og snakker, det er bare mig selv. Så jeg vil sige... Vil du gerne have en rigtig, rigtig god video om ugen, eller 5 semi på en uge? Altså, hvis det skulle stilles op på den, så vil jeg faktisk hellere have 5 semi. Fordi jeg tror, det er vigtigere, altså for din egen forretning, hvis man skal kigge egoistisk, så er det vigtigere at være synlig. Så er det kvantitet frem for kvalitet. Men igen, min forretning kører på kvantitet og kvalitet. Så det vil sige, at vi laver jo 2 til 3 opslag om dagen, hvor 1 til 2 af dem er i høj kvalitet. Både billedmæssigt og videomæssigt, ikke? Jo. Det handler også sidst om, hvor meget man tager i salær, kan man sige, om det kan betale sig eller ej, jo, ikke? Jo, præcis, og det er jo også det, når folk siger, at du er meget dyr, siger, ja, men har du set, hvad det er, vi producerer, og hvor meget vi producerer, og hvor meget vi på, og hvor mange opslag, der bliver lavet, og hvor mange visninger vi får. Jeg havde et statusmøde her den anden dag med nogle kunder, som har en relativt dyr bolig. De havde fået 1,5 million visninger.
hvad vil det koste i adspend? Mange penge. Ja, det skaffede vi organisk med det materiale, vi lavede, og alle de her ting, ikke? Jo. Nu er det her ikke hverdag, selvfølgelig, uden jeg skal sidde og huske min egen glorie. Det sker ikke altid. Men det har bare en kæmpe vurdering eller betydning. Og det er også det, jeg siger til de sælgere. Jeg siger, jeg kan med sikkerhed sige, at enten er køberen ikke i markedet, eller også er vi for dyre. Fordi når jeg har haft vist den her til 1,5 million visninger, så er den set. Så det giver vel også noget tryghed, når man så på et tidspunkt skal lægge sig online, hvis man ikke har fået solgt det. Men det giver jo super god, altså som jeg også siger til mine sælgere, det gør jo min rådgivning rigtig nem. I kan jo se på egen hånd, om det præcis. Ja. Min rådgivning er svær, hvis jeg har fået 5.000 visninger, så ved jeg jo ikke, om prisen er forkert eller rigtig. Hvis jeg har fået 1 million, og der ikke er nogen, der kommer ud, og i hvert fald bare det mindste givet bud, så er det jo nok en indikation for markedet om, at prisen er for høj til, at de overhovedet vil ud at se. Ja. Så jeg bruger det jo rigtig meget. Rådataen bruger jeg jo sygt meget til min rådgivning, og hele tiden analysere på det. Også hvad er det, der virker. Okay, den her video, den er også god at bruge adspend på, for den har performet på den og den måde. Det samme gjorde vi jo dengang, jeg var mailer, hvor vi sad og ringede rundt, og der havde vi et stort købekartotek, for det var det, man havde dengang. Ja. Og hvis vi ikke kunne få folk ud på det, så var det jo også en indikation, at den er jo nok for dyr. Og så kunne vi give det videre. Men nu har du bare et endnu større kundekontaktflade til rent faktisk kunne gøre, kvantitativ analyse endnu større, ikke? Præcis. Altså man kan sige nu begynder vi at komme lidt ind på noget af det her, jeg har altid haft frygtet lidt, når vi laver den her podcast, at vi begynder at bevæge os ind i noget, som er meget vores egen andedam, og noget, hvor det kan komme til at lyde som om, at vi taler ud fra et forretningsmæssigt synspunkt. Det prøver jeg virkelig ikke at gøre det her, men jeg vil også sige, at nu har vi håndteret rigtig mange ejendomsmælere og forskellige kæder og enkelte og alt muligt andet. Og det handler jo også omkring, at nogle gange få nogle mennesker med til at hjælpe med at have en kreativitet på det indhold, man laver, og måske også tænke nogle andre tanker, og der er bare nogle helt andre strategier, ligesom at jeg heller ikke vil bede jer om at ordne mine tænder. Altså man beder folk om i deres forskellige fagområder at gøre det, og marketing har jo selvfølgelig altid hængt uløseligt sammen med ejendomsmæglerfaget, men når vi begynder at bevæge os over på det her, hvor det bliver så synligt, og det ikke bare er et billede eller noget andet, så er der nogle mekanismer, der går i gang, som kan være svære at håndtere selv, specielt hvis du aldrig nogensinde har haft berøring med det før, men bare føler, at lige nu der løber tiden frem, og jeg skal lige have min egen forretning på, ellers så ryger jeg ud af mit område. Så kan det godt betale sig i hvert fald at få nogen til at hjælpe en alene bare med rådgivning. Om det så er dem, der filmer det eller gør det, ved jeg ikke, men det er bare, der er i hvert fald noget der, som... Men man kan jo sige, uanset hvad, altså jeg har jo altid levet efter den filosofi, du skal betale dig for alt, du ikke selv er god til. Fordi så har du også mere tid til at gøre det, du er god til. Ja, selv det, du er god til. Hvis din hovedforretning det er i noget andet, jo, så kan det godt være, at du lige pludselig får travle og stille perioder, og så skal du sørge for at være konsistent. Præcis, og det er også derfor, at man kan sige, jeg har jo aldrig, og jeg kommer aldrig til at uddelegere. Jeg vil gerne spare om den, men jeg kommer aldrig til at uddelegere den kreative proces. Nej. Hver gang, inden vi skal ud og lave en video, så sidder jeg om aftenen og laver de koncepter, vi skal ud og lave. Fordi skulle jeg en dag, mod forventning, ikke have samarbejde med den person mere, jeg har, så kan han bare tage alle de kreative processer, jeg går igennem, og hvordan jeg vil have boligen fremvist og give til nogle andre. Men det kan han ikke, for det er mig selv, der producerer alt. Ja, man kan sige, du er så også i lidt mere... Det er jo lidt mere unikt, det der med, når du er eget brand og egen... Altså sådan, men hvis det er en kædemæler, som vi også taler om her, hvor det måske er... Der er jo også udskiftning blandt de ansatte ret tit. Men man kan jo stadig sige, det handler jo om det samme. Ja. Lige meget om du er kædemæler, eller om du mailer i eget brand, så handler det jo om at få dit produkt vist på den bedst mulige måde, hvor det skaber mest interesse, og flest muligt ser med. Jeg kunne godt tænke mig, at vi bare lige får givet et helt klart svar til Emil. Altså, han ligger jo ligesom op til, om han, føler jeg i hvert fald her, om han skal overveje at prøve at få nogen til at hjælpe sig, eller om han egentlig er fat i den lange ende med selv at være 100% på kvantitet, og så... Nu har jeg jo ikke set, hvad han har lavet, så vi kan jo ikke vide, hvordan det ser ud, men... Nej, men jeg vil 100% sige et mix. Ja. For det er klart, det er rigtig dyrt, hvis du skal ansætte et firma til at følge dig 24/7 med alt. Ja, det er klart, ja. Men og dine boligvideoer, synes jeg klart, skal være professionelt. Og hvad du så laver af talevideoer, hvor du selv måske giver nogle fif til markedet, eller er ude på et åbent hus og lige laver en selfie-video, hvor du fortæller lidt, fair nok. Men det, der skal ud bredt, og hvor du ligesom skal vise boligen for sit bedste, det skal være professionelt i min optik. Har du haft nogen til at hjælpe dig med at lure algoritmen, og lure, hvad kan man sige, hele det her med, sådan, hvordan annoncerer man, og altså, fordi du er nået til et punkt med de her mange følgere, som vi snakker om nu, men du er jo startet et sted. Nej, det var consistency. Okay. Det var det. Det var det her med at sige, okay, de andre, de giver jo som regel op efter en måned eller to, hvis der ikke er mærkbare resultater.
Jeg knoklede jo røven ud af bukserne i et halvt år, hvor jeg lavede så mange videoer uden nogen resultater. Ja. Og lige pludselig, så begyndte der at være nogen, der gik viral med 600-700.000 visninger, der nærmest gav mig 1.000 følgere på et opslag og alt sådan noget. Og det der du begyndte at stå på hænder? Nej, det var da jeg stillede. Okay. Det er derfor, jeg ved, så gør det igen, hvis det er. Nej, og det er jo også det, der er så fantastisk ved det her fag, det er, at du kender ikke et facit. Altså, når du skal ramme, når du skal ramme en viral video. Nogle gange har jeg tænkt, hvorfor gik den viral? Ja. Altså, så igen, det er kvantitet og kvalitet, der skal gå hånd i hånd, når du skal lave noget, synes jeg. Hvordan lurede du sådan, at det her det er det rigtige? Fordi jeg går ikke ud fra, at du lavede cirkelspark på din første video. Eller hvad, gjorde du det? Jeg tror faktisk, på de første hammerslag, der tænkte jeg, jeg skal sgu have noget, der kendetegner mig. Ja. Okay, og hvor kom den inspiration fra? Jamen altså, jeg har jo altid haft sygt meget energi selv, og fløjet rundt og sådan nogle ting. Men så var det jo også en kombination af, altså, jeg kan huske Frederik Eklund fra New York, han havde altid sådan et... som han brugte, når han nogle gange var ude og lave lidt showman-arbejde, ikke? Ja. Og så tog jeg bare lige det, og tænkte, det er meget fedt, og så lavede jeg det lige med mit eget touch, ikke? Stod du så og ydede dig derhjemme inden? Og sådan nu? Nej, jeg er jo gammel elitegymnast, så jeg... Nå, Ja. okay. Ja. Det er også derfor, jeg kan stå på hænder. Og til alle dem, det er ikke AI, det er mig. Jeg har fået nogle kommentarer, om det var AI. Det ved jeg slet ikke, man kan med AI, kan man det? Nå, ved du hvad, Nikolaj? Vi har også en lille leg, som vi skal ud i, og den tænker jeg, at vi kommer til at introducere dig for nu. Fedt. Og det er jo faktisk her, Steffen får lov til at overtage skibet lidt. Du har fundet... Ja, vil du selv forklare om, hvad det er, det handler om? Jamen, det handler jo egentlig bare om en god gammeldags hammerslag. Det vil så sige, at den er jo den bolig, jeg har fundet, den er ikke solgt. Så det er en udbudspris? Det er en udbudspris. Ja. Så er vi tilbage igen med det. Ja, men det er jo, jeg skal jo kunne have en salgsopstilling, jo, og det er lidt svært at få på solgte boliger. Det er ikke alle mailer, der gemmer dem, så det er vigtigt for mig, at jeg kunne have noget, jeg kunne fysisk printe. Og det ligger sgu altid i systemet. Hvad for et system? Hvis boligen er solgt, så vil der altid ligge en salgsopstilling. Hvorhenne? Inde i mailers system. Jamen, jeg har da ikke mailersystem. Nå, men hvis du ved, hvem der havde den til salg, så kan du bare ringe og spørge om det. Ja. Så kan de blive eksponeret i jeres Det kan du ikke altid podcast. se. Det kan du ikke se som altid se, jo. Nej, det er rigtigt. Så skal man have lidt mere holdøjearbejde. Der var overhovedet heller ikke nok showmænd der. Det her, det er Hammerslag, der møder Top Gear. Det er sådan, det er, fordi vi har vores tavle herovre, hvor at, lige nu hænger du godt nok ned under, Kasper. Det er jeg ikke sikker på, at du gør, når vi er færdige, medmindre at... jeg skal bare sige, at han fik lov til at starte, og hvad gættede han? 50% fra i pris? Ja, den kostede 20, ikke? Jo, og han gættede på 10. Ja. 9,9 eller andet. Ja, 9,5. Meget vigtigt for ham, og vi fik fik justeret det, ja. Det er jo selvfølgelig lidt fra. Jeg har også taget en bolig, jeg tænker, du måske... Det kan gå begge retninger, vil jeg sige. Fedt. Men du skal finde papir og sådan noget, skal du ikke på det? Jo, der skal jeg. Så lige mens Steffen han gør det, så tænker jeg, så kunne jeg faktisk godt tænke mig at spørge dig, Nicolaj, om noget helt andet. Har du sådan et favoritområde at sælge i? København, Frederiksberg. Okay, findes der så et område, du kan lige spørge om hvorfor, men er der et område, hvor du godt kunne tænke dig at prøve at sælge noget i? Altså... Som du ikke nødvendigvis har solgt i før. Det kan også være i udlandet, men det er bare, om der er et eller andet, hvor du tænker sådan, der er et eller andet her, der kunne være sindssygt fedt i at prøve det. Altså, man vil jo altid gerne udfordre sig selv, så der er ingen tvivl om, at når Hylden & Co. er rigtig store, og det kører sig selv i byen, så kunne man da godt begynde at kigge måske lidt nordpå. Jeg får også en del forespørgelser deroppe fra, hvor jeg pt. Bliver nødt til at sige nej, fordi at det ikke er en mulighed. Og så havde jeg også... Nordsjælland. Ja, præcis. Og så havde jeg også nogle sælgere, som jeg solgte for en lejlighed uden bopælspligt, og de spurgte faktisk, om jeg ikke ville hjælpe dem. De havde et sommerhus til 70 millioner nede ved Monaco. Ja. Og det var jo interessant. Der var så lige blevet far så for anden gang, så det var lidt svært at tage derned. Men mailerne dernede havde også været sådan, de synes det var en dårlig idé, fordi at så tvang jeg dem jo lidt til at tænke ud af boksen, når jeg kom med mine ting. Og så det blev heller ikke sådan noget. Men i et andet liv, der var jeg taget til New York for 10 år siden. Okay. Ja. Der er det ligesom sådan... Så har du været den gamle søhand. Ja, men altså, jeg elsker energien derovre, jeg elsker farten og konkurrencen. Nu er der jo ikke rigtig nogen konkurrenter herhjemme længere, så nej. Godt høre, det er meget to samme karakterer, vi har fået sidst her og nu, ikke? Jo, det er også kun mig, der kaster, kan man sige. Det er jo sådan Nå, du ved jo først, om du er rigtig dygtig, når du skal bygge dit eget, ikke når du kommer ind i noget, der er velfungerende. Og den er sendt videre. Så kan han tænke over det. Er du klar på et lille ikke-hammerslag? Ja.
Jeg vil gerne give den med igen. Jamen, det får du også lov til. Jeg har ikke sagt noget til Mark heller, så det bliver spændende. Vi har at gøre med en, som overskriften siger, fantastisk hest, jagt og skovejendom i særklasse. Sagde du hest? Altså Hest, som i jagt dyret hest? og skovejendom. Ja, Okay. hest, ligesom dem, man rider på. Er det, nu er det lige et hurtigt spørgsmål. Ja. Når man gætter, Mm-hmm. er det så det antal kroner øre, man er fra, eller det procentuelle? Begge ting. Vi ændrede det jo til... Ja. Jeg tænker, det bliver nemmere med procentuelle må være det mest færre. Det et er eller kommer andet til at sted. gælde. Det, Fordi hvis du har en hesteejendom til 70 millioner, så er Præcis. det meget forkert. Og det var derfor, vi endte med at sige, at Kasper var 50% fra sidst, ikke? Modtaget. okay, nu er der en lidt lang beskrivelse, så jeg skal nok lige korte den ned her. Denne storslåede landejendom på Guldbækvej 59 er ikke bare et hjem, men en livsstil med charme og elegance. Hovedbygningen er opført i 2001 med 554 kvadratmeter beboelse samt 54 kvadratmeter indbygget garage. Stald og lade på samlet 772 kvadratmeter er opført i smukke materialer, der matcher hovedbygningen. Mange kvadratmeter holde styr på. Yes, indeholder 11 hestebokse, sadelrum, kontor, toilet og 164 kvadratmeter lade, maskinhus. Ejendommens store grund på, hold lige fast, 78,35 hektar giver uendelige muligheder for udendørs aktiviteter, hvor et stort sort hegn danner ramme om ejendommens hestefolde. Jeg synes, det er en svær en, I har fundet. Det er Altså, nok, det er nok Danmarks sværeste. Jeg havde no way gættet den her, vil jeg sige. Så Nå, det er da dejligt. Men får jeg at vide, hvilket en by? Og ja, sådan det gør du. Det gør du. Betyder det virkelig noget, at Du får også billeder. i en Du hesteboks? får også billeder af det hele. Okay. Vi er i 9230 Svendstrup. Hvor er det hen? Det er oppe i Nordjylland. Jylland. Ja, Nordjylland. Okay. Vil du se nogle billeder? Ja. Nej, ja. Jeg tror, han har forestillet sig, hvordan den ser ud. I kan bare scrolle. Jeg har fjernet alt, der hedder ejerudgift og priser, så du kan lige så godt droppe og kigge efter det. Okay, og vi skal jo selvfølgelig nok lige vise den op på skærmen også. Hold nu fast, nu kigger jeg bare lige med over her. Det er nok flot. Det ser helt vanvittigt ud. Ja, hvad man ved, når man har rundkørselkunst i sin indkørsel, at Så man er lavish. jeg vidste ikke sådan noget, der fandtes i Danmark. Det gør det så. Altså, det er sækken godt fundet. Ja. Jeg skal lige have slået adressen op igen, for nu har jeg sgu glemt, hvad prisen var. Hvor mange kvadratmeter sagde du igen, det var? Altså, der var jo... 608 beboede, tror jeg, det var. Og så var der mere lavet. Boligareal er 554, 554. og så er der 54 kvadratmeter garage, og en alt. Sindssygt. Men det ligger så i Nordjylland. Ja, det er jo det. Altså, standen er flot, huset er flot, beliggenheden er svag, sådan rent kvadratmeterprismæssigt. Altså, jeg anede ikke engang, den by fandtes Svendstrup. Jeg kan godt se på postnummeret, selvfølgelig. Jeg tænker Vi kan også prøve at tage en kvadratmeterpris til at starte med. Nå, men, Ja, så kræver det også, at man lige er god til at omstille til... Men det er også sygt, når der er så mange hektar med. Ja. Nu skal du tænke på, at der var toilet i den hesteboks også. Ja. Det er... Altså, jeg synes det... Ej, jeg synes, den er svær, den der. Altså, jeg har ikke noget på spil, så nu prøver jeg bare at skrive noget. Vil du have antal det liggetid måske først gerne få? Okay. Den har 581 dages liggetid. Ja, men jeg tror sgu ikke engang, det er så meget kroner og ørerne, der er problemet her. Det er sgu mere, om man gider at holde det. Ja. Og har så mange heste. Jeg tror ikke, der er mange købere til sådan en Nej, ejendom det her. er der heller ikke. Men det bliver jo nødt til at koste noget alligevel. Altså, Jeg tænker bare, hvad fanden koster sådan noget jord deroppe? ja, Nå. normalt vil det vel være det, men det der river du jo ikke ned. Nej, det er jo det. Nå, jeg har også jeg har et bud. Det er ren mavefornemmelse. Okay, godt. Og du har skrevet ned derovre, så du ikke bliver påvirket af hans bud. Ja. Okay, men Nikolaj, må vi høre? 25 millioner. Okay, Mm. jeg har skrevet 32,5. Det var, altså, så vi var faktisk ikke så langt fra hinanden, som jeg havde håbet. Jeg tænkte, nu skyder jeg alt for meget. Jamen, altså endnu en gang, der må Mark jo tage førersædet faktisk. Nej, det er rigtig sygt. Hvad koster den? Jamen, den koster 39.900.000. 39 millioner. Hold da kæft, mand. Ja, okay. Ja, det kan sagtens være, den ender i jeres... Den ender nok i 25. Hvis den skal, det gør den jo nok. Ikke? Som Kasper jo også rigtig nok sagde, det er jo bare en udbudspris, ikke? Ja, nu skal vi kan ikke holde styr på alt det der. Nej. Nå, så fører jeg stadig procentuelt. Jeg skulle til at sige, at du ligger der stadigvæk i spidsen. Ja. Ikke så meget kan jeg da regne ud. Jeg kan ikke lige regne ud, hvor meget det er, men du er i hvert fald over halvdelen. Skal jeg lige have noteret på det Er det her? ikke 40% fra? Ja, det må være... Ja, det er nok der omkring, ja.
Men altså, det er jer, der mailer. Jeg er ikke... Du får noget at skrive med her imens. Ja, vi har jo lavet en fin seddel, så du kan komme op og hænge på tavlen derovre. Smukt. Og det bliver jo altså ikke... I skal jo holde den her sindssygt færre linje. Ja, det har vi tænkt os. Ja. Altså, det er der ikke nogen tvivl om. Jeg må så også sige, jeg har selvfølgelig ikke set den, jeg anede ikke, og sådan noget der fandtes i Danmark, Steffen. Det er rimelig vildt. Ja, imponerende. Nå, føles det godt at ligge nummer 1? Det er jo en følelse, jeg er vant til. Godt mærke, det bliver svært. Kan du ikke sætte ham op nummer 1? Det er jo det, der er meningen. Ja, selvfølgelig. Helvede ned med Kasper. Ej, det bliver han ked af. Han er holdt op med at lytte, hvis han har hørt det her, tror jeg. Nå, jamen det var flot. Altså imponerende. Og vi lægger jo selvfølgelig også den her bolig op, så man selv kan se, hvad det er, vi kiggede på også. Også bare fordi det er en vanvittig flot bolig. Jeg vil faktisk gerne lige her, Nikolaj, inden at vi stopper. Nej, ved du hvad? Jeg siger lige hurtigt, det var gæt en pris. Der skete nemlig det, at vi på baggrund af vores sidste program fik endnu et lytterspørgsmål, og det har egentlig ikke så meget med det, vi har snakket om i dag at gøre, men jeg vil stadigvæk gerne honorere, at der er folk, der gider at engagere sig og har lyst til at skrive ind, fordi det kunne vi godt tænke os meget mere af, fordi det er jo ikke for vores skyld, vi laver det, men det er jo for folkene, der lytter. Og så tænkte jeg, det kunne jeg godt tænke mig at spørge dig om alligevel, fordi det tror jeg faktisk godt, du ved, eller kan komme med et godt svar på. Forhåbentlig kan du i hvert fald. Ja. Nå, det er fra Mathilde, der spørger omkring, hvilke fordele og ulemper ser I, der er i ved, at storbyen bliver større. Eksempelvis ser vi i vores område, og hun bor så i Stenløs, kan jeg se, at flere og flere søger ud omkring os, fordi priserne er for høje tættere på byen. Det gør så også, at udbuddet stiger, og priserne gør det samme. Det er, hvad vi har observeret herude, men er det overhovedet det, der sker, og ser I byen vil udvide sig endnu mere, eller stagnere, så den måske endda bliver mindre igen? København går kun en vej, og det er op. Man kan sige, størrelsesmæssigt er vi jo stadig ikke særlig store kontra andre storbyer i Europa. Og København er jo lavet på den her måde, at man lige på nær Carlsbergbyen, så bygger man ikke op. Nej. Og det vil sige, at man kommer til at bygge ud. Så København bliver større udad til os, og man kan jo sige, i Ørestaden, der kan du stadig finde nogle okay priser, ikke? Men ringene vil jo altid sprede sig, og det ser vi jo hver gang, der er et stigende marked. Det er altså lige pludselig, når du har 6 millioner til at købe bolig for, og du er en familie på 4, så tænker du, jeg skal ikke bo i en treværelses. Jeg vil gerne have noget mere. Og så er det, du flytter ud af byen. Og så er det jo klart, så er det jo rigtigt, som hun skriver. Det er jo udbuddet, eller efterspørgselen. Når den stiger, så vil priserne jo også stige. Og man kan sige, altså ser jeg bare i mit eget perspektiv, i min egen forretning, og vi er jo ikke en særlig stor forretning procentuelt af det marked, der er i København, men jeg kan se, 20% af mine handler, de foregår på engelsk. Det vil sige, at vi får også et større publikum af expats, som gerne vil blive bosiddende i København, når de sådan har fået arbejde og har mulighed for at købe i København. Og der synes de jo stadig, vi er billige kontra mange andre storbyer, og vores lånemuligheder er også helt fantastiske kontra mange andre lande. Nu spørger jeg til sidst, om du ser byen vil udvide sig mere, stagnere, eller måske endda blive mindre. Altså er der overhovedet en mulighed for, at markedet, eller at de her ringe, som du snakker om, trækker sig nærmest i sig selv? Det kunne jeg ikke forestille mig. Hvad skulle der ske, hvis sådan noget skulle ske? Altså, hvad kunne være en årsag til, at sådan noget sker? Jeg tænker, at folk gerne vil bo i København. En ting er selvfølgelig, at det er en dejlig by at bo i, og alle de her ting, bla bla bla, men der er jo også noget med, hvor man arbejder og alt sådan noget, og der er jo bare mange jobs i en hovedstad. Der skulle være en eller anden helt... det skulle være sådan en fuldstændig... vending i hele, hvordan folk gerne vil bo. Altså, så man gerne vil væk fra alle mennesker. Fordi man kan jo sige et andet sted, altså der burde corona jo et eller andet sted have gjort, at man flyttede fra byen. Og... Jeg ved faktisk, hvad der skulle ske. Der skulle bare komme en masse gode bagerier ud til alle de andre byer, så ville det komme helt naturligt. Og det der, ja. Juno skulle bare åbne ude i Stenløse og Ølstykke, og hvor man nu skal hen, så skal det nok komme helt... Jamen, det kan godt være, du har ret. Ja. Jamen, så kan man jo også sige igen, når du er ung og sådan noget, så er det jo bare sjovere at bo i en stor by, og 100%. Så tror jeg bare også, tendensen er blevet, nu er jeg jo selv flyttet herover fra Fyn af, som 21-årig, og efter 1 år eller 2 år var jeg sådan, jeg kommer aldrig til at forlade det igen. Jeg synes, det er mega fedt. Jeg kan godt lide tempoet og energien. Jeg skal ikke ud og bo i en lille by på senere tidspunkt. Men sådan rent kulturelt, så har Københavns centrum jo selvfølgelig nogle ting, den byder på, der er unikt. Og så når man kigger ud i broerne og sådan noget, så er der jo skabt kulturer også der. Altså Nørrebro, i min levetid har Nørrebro jo ændret sig helt vanvittigt også til et sted, som gik fra at være ikke noget særligt, og faktisk et sted, der ikke var særlig rart at være, til et sted, som er meget rart at være. Og de kulturer tager jo noget tid at opbygge. Kan man godt opbygger man også sådan noget længere ude? Jamen, det er jo ringene, der spredes.
Jamen er det det, der sker? Jamen det er det jo. Det er jo, når du lige pludselig er ung og ikke har råd til, eller dine forældre ikke har råd til en lejlighed på Østerbro, så kan det være, at det skal være Nørrebro. Og det var jo også, jeg tror, uden det er 100% sikkert, så mener jeg faktisk, Nordvest var det område i 2025, der steg mest procentuelt. Det har der været i flere år. Jamen, altså, jeg kunne så snakke om, dengang jeg var maler i Nordvest. Jamen, det var og det viser jo lidt om, hvordan, havde du spurgt mig for 10 år siden, hvad Nordvest var, så sætter ikke benene herude. Nej, og nu sidder du her. Og nu sidder jeg her. Ja. Det er så også kun på grund af det her, men... Ja, vi var jo nødt til lige at gå ned og hente dig, så ikke det? Mandsopdækkes. Ja. Jeg spurgte faktisk også min kæreste her for under en uge siden, om hun godt kunne finde på at flytte til Nordvest, og der var hun egentlig åben for det, og det havde jeg aldrig været før det, og jeg er egentlig også blevet mere åben for det nu, på grund af, sådan, der er faktisk blevet ret nice. Det bliver jo bare mere og mere nice, og så bliver det lige pludselig Brønshøj Husum og alt muligt andet, og så kommer det bare længere og længere ud. Ikke? Ja. Altså... Du tester din kæreste meget. Var det Møllerparken, du også havde forsøgt? Yes. Det er også blevet nogle meget fede boliger. Ja, jeg tror også, det er en god investering, så den gjorde nok mere en gamle maler i mig, der kan lugte et godt tilbud, kan man sige. Ikke? Okay. Ja. Er der noget her på faldrebet, mens vi har Nikolaj siddende, Steffen, som du sådan brænder inde med, eller føler, at vi skal have samlet op på? Det er tavligt at putte mig op på. Det kan godt være, der var noget, du har siddet og brændt inde med og tænkt, det har jeg ikke kunne komme igennem med. Nej. Jeg synes, vi ikke umiddelbart. Har du noget, Nikolaj, som du ligesom sådan føler, at der skal... Nej, jeg synes, vi er kommet godt rundt om det. Altså, vi har jo snakket om en ny tilgang til, hvordan man skal gribe et boligsalg af, og alle dem, der synes, det måske er irriterende, eller det er ugennemsigtigt, og sådan noget, de skal også bare huske på. Det er sikkert også alle dem, der har sagt, meterfaget udvikler sig aldrig. Det er simpelthen det samme, det har været de sidste 20 år. Ja. Nu udvikler det sig, og der sker nogle nye ting, og embrace det, tag imod det, og ved du ikke det, så skal du nok finde noget andet. Lad det være ordene, som vi arbejder med. Tusind tak til dig, Nikolaj Hylden. Og hvis man vil se, hvordan man også kan sælge boliger her i 2026 år, skal man så finde dig henne? Instagram, TikTok, Facebook, you name it. Nu skal du plukke dig selv, ikke? Hvad hedder din Instagram? Og den hedder Nikolaj Hylden, Hylden og Bo. Okay, ja. I næste program, så skal vi som i første program også snakke boligmarked, men i stedet for København, så har vi fokus på markedet uden for storbyen, og et helt specielt segment, nemlig sommerhuse. Det er i den grad noget, der kan få danskerne op af stolen, og vores gæster er helt suveræne til at tænke det marked på en lidt anderledes måde. Man kan følge bag prisen på Spotify, se videoversionen derinde, smide en kommentar, vi svarer meget gerne på dem alle sammen. Og ja, Steffen, man kan godt give 5-stjernede anmeldelser i Spotify, og det skal I gå ind og gøre, fordi det vil vi rigtig, rigtig glade for. Det her, det var Bag Prisen, podcasten om det danske boligmarked. Vi glæder os til at vi høres ud igen. Tak for nu.